God aften og velkommen til endnu en stream med Hvide Henning. Kan I høre mig derude? Nå, vi hopper lige ind i det, fordi vi skal mødes med Dias-kartellet. De er her nu, og jeg er lidt ked af ikke at få skiftet tøj. Så jeg skal nok lige komme tilbage til jer. Jeg skal bare have lige det møde her, jeg lige skal have ordnet. Hold da kæft. Okay. Ligesom tidligere i dag. Det var drengene. Ej, det er sgu lige meget. Det ser meget godt ud, det der. Vi puller bare 25 millioner med, vi hellere kommer, vi kommer i 1 million. Henning, hvor har du ikke været? Jamen, jeg kommer sgu lige fra min kolonihave, så jeg sgu... Koloni... ja, okay. Din kolonihave? Ja. Er du ude at plukke tomater eller noget? Ja, præcis. Jeg har gravet kartofler op hele dagen. Sådan. Hvem fanden sagde I nu? Det var Emil. Ja, nå, skal vi gå ind for, eller? Ja, følg efter. Er det hele banden, eller er det bare ledelsen, I vil have ind? Nå. Ja, det er bare... Jeg ved ikke, om der er plads, men vi kan da prøve. Okay, vi tager ledelsen fra Dias, og så tager Mads og Carlos med ind. Resten bliver ude. Det bliver ledelsen af Sattler. Alle under Carsten bliver ude. Ja, okay. Jeg bare... Det skulle være hyggeligt at sidde her. Hvad? Du kunne sgu da konstant jo. Hvad siger det her fucking stol? Nej. Ja. Jeg er ude i gården, hun er lidt længere væk, så vi ikke kan høre råb og skrige. Ja, det er motoren. Nej, vi skal træde lidt væk. De kan høre os derindefra. Det er en dårlig væg, vi har fået isoleret. Nå. Ej, det kan vi ikke høre. Nå, lad mig høre en gang. Jeg er jo lige kommet til byen her. Hvad... Jeg hører, der er indgået våbenhvile, PT. Mm. Ja. Det er vel noget, vi alle sammen ønsker skal blive varet. Helt enig. Jamen, jeg synes, vi begge to har fået vist, kan man sige, vist os lidt, så må det ikke det nok for nu. Ja, men jeg synes også, det er i hvert fald det, vi ønsker. Jeg skal selvfølgelig beklage det, der skete på Bobo, men havde Bobo været en del af de Dias-kartellet på pågående tidspunkt, havde vi selvfølgelig ikke taget fat i ham. Det er klart. Jo, så jeg ser mere værdi i, at vi bliver på den gode side af hinanden, end at vi bekriger hinanden også. Enig. Altså, der er ikke nogen, der tjener penge på krig. Nej. Ja. Svært imod. Vi havde slet ikke ønsket den her krig her fra starten af. Nej, det kan jeg forstå, men jeres gerninger viser lidt andet, synes jeg. Ja. Jeg synes, vi lavede vores plan ret kraftigt på bordet, at vi lagde den over i jeres hænder. Ja, men det er også fint nok. Men at man kan sige, at gå efter topfolk i en gruppe, det skal give en anden reaktion, ikke? Mm. Ja. Det var også derfor, vi lidt reagerede, da det skete med mig jo. Selvfølgelig. Men det er vel bare glemt, tænker jeg. Lad fortid være fortid. Vi har i hvert fald haft en masse gode snakke med Carlos og Mads der. Ja, det siger det er super. Kommer frem til en masse gode ting. Vi har også fået lavet et par ting sammen siden. Det lyder fint. Så men den er i hvert fald, vi har smidt den bag os. Det vi sådan set har ventet på, det var en officiel confirm fra præsidenten selvfølgelig. Selvfølgelig. Jamen, hvis I er enige, så har I min bekræftelse på krigen her med overstået. Okay. Ja. Og vi skal selvfølgelig nok love, at der ikke kommer til at ske mere aktion for os i vores hold. Og selvfølgelig den anden vej også. Ja, og... Vi rører heller ikke jeres mark eller noget som helst. Nej, det kan jeg godt love. Det er jo sådan, at jeg ved ikke, hvordan jeres organisation kører, men jeg kan meget godt lige en gang mellem at køde og lave lidt. Som leder i andet en gruppe, står man gratis på vores marker. Eller vores mark. Og respekt for ledelsen i en anden gruppe, står man gratis. Altså som vi skal leder, lige ikke? Definere, hvad tænker du øverst? Det er bare sådan, hvad er jeres ledelseslag? Vi har en... Hvad kalder I det, hvis jeg? Vi har tre bosser, og så har vi en underboss og en consigliere. Det er sådan set ledelse, men hvis du bare tænker, de er helt øverste, så er det mig, Sattlerne og Adam. Okay. Ja, jeg tror... Så er det Adam og... jeg tre. Okay. Okay. Men ja, som vi har aftalt med Sattlerne og Rolf, da det kun var dem, der kom, at hvis vi tager en af jer i at røve og skyde et eller andet, så som også omvendt, at så bliver de udleveret, hvis man ved, hvem det er. Selvfølgelig. Klar. 100%.
Vi prøvede også i går at finde ud af, hvem fanden det var, der kørte rundt derude på Pikismarken. Var det ikke ja. Dig, Mads, der var med? Eller var det dig, Carlos? Det var, jeg tror, det var Mads. Jeg havde også en langhåret med, tror jeg. Ja, det er sådan, hvad var det sådan noget, eller dreadlocks ting? Ja, ja, det er Bob. Ja, ham havde vi også med. Ja. Og så kom I jo ind tidligere i dag med, med Liam. En eller anden Taurus, ved Taurus røver. Nej, Piggy. Ja. Det er Michael. Det er hans Taurus. Det skal vi også få noget, yep. Hvad vi lige går ved. Det lyder lidt, altså, hvad vi har kunne fornemme sådan noget der, så, så skulle Piggy vist gå og røve markerne. Jamen, altså, jeg tror også, at de røver deres egen mark, altså. Ja, altså, fordi den der den chef, der vi blev skudt af i tidligere dag, det er Lars' ja, for Piggy. Ja, kæmpe skudgål med dem nede på havnen. Og den fucking, hvad fuck er det, den hedder, den der, Det er ikke den der G-Wagon, det er den anden. Den der pickup truck i går. Ja, den der store pickup truck, der så 1,1. Hvad fanden er det nu? 6x6? Nej, det er ikke det. Det er sådan en Camacho eller sådan. Camacho. Ja, Camacho. Jamen, der står I sammen med Piggy, Sutherland? Neutralt. Okay. Ja. Det gør ligesom sådan sådan set også, men jeg har bare talt meget godt med Ambas, så jeg skal lige have fat i ham her, hvad fanden der foregår. Men det skulle vist være dem begge to, der har skudt efter min gruppering og jeres gruppering i går også. Ja, i hvert fald ude fra bilerne, ja. Okay. Man skulle lige tage med dem og høre, hvad fanden der sker. Seks fuldt maskerede mennesker bare sprayer teknik ud af den der Camacho og sådan noget, de... Ja. Det skulle vist være rimelig aggressiv. Fair nok. Det er helt amok. Så. Jamen, fint nok. Lad os lige tælle til det. Jeg synes, jeg var... Ja, jeg er glad for, at vi nåede frem til det her. Mhm. Okay. Hvis I mangler noget, så må I jo ringe, så... Oh. Ja, det er jo over. Kan noget. Ja, mig også. På samme måde. Ja, ja. Yes. Jamen, perfekt. Jeg tror, vores nummer hos dig eller andet, ikke? Yes. Perfekt. Så siger vi tak. Jamen, 12 måneder. Jeg giver lige håndtryk. Giv lige håndtryk her. Selvfølgelig. Hvad tak. Super. Gæt arm, eller fanden. Hvad kæft, I blev mange, mand. Ej, vi skulle blive færre. Ja, vi er faktisk blevet færre. Vi er blevet færre. Vi er faktisk blevet færre, ja. Det kan man godt ligesom i virkeligheden med nummerplader, ikke? Hvis man ser nummerpladerne et eller andet sted. Kan I ikke lige stille jer op i bilerne? Det skal jeg fandme lige have i det der. Det er fandme sjældent, man ser det. Okay. Nej, kom lige op til at spille, så har vi lige billede. Det skal jeg lige. Ulf, fis lige ind med dem. Du kan blinde den sammen med dem. Nedrende hvad? Vi skal bare lige have et billede. Det er fandme sjældent, man får så fint dø. Jeg skal lige ned og klæde om på det her kartoffelavlertøj. Ej, for satan, Mark. Det er også vel. Så er det i hvert fald ikke nu, der skal tages et billede. Det er en ting, der er helt sikkert. Hvad skal du mene? Ja, men det er jo ikke en fotobombe, eller hvad? Hvad, altså, Wolf, skal I være med, eller hvad? Jeg er sgu lige glad. Ja, vi kan godt være med. Ja. Du er fysisk på billedet. I må gerne være med, kom drenge, vær med. Der er gruppebillede. Henning, der er gruppebillede. Jamen for fanden, jeg står her med mit kartoffelavlertøj. Ja. Jeg sidder der med Sætland og... Nå, du selv. Så ser det godt ud. Jeg skal lige længere tilbage. Yes, smil til kameraet. Så jeg er altså Mikkel Grønlund. Og Mikkel Grønlund. At svin. Mikkel Grønlund. At svin. Mikkel Grønlund. XT. Grønland, ja. Der er en, der kan finde ud af at udtale. Mikkel Glaskæbe. Grønlund. Grønland. Grønland. Nå, super. Yes, sådan der. Godt. Så. Tak for det, gutter. Og tak. God dag. Det var ses, Bobo. Vi ses. Vi snakkes ved. Morgen, boys. Det gør vi. Ses. Morgen, ja. Er der en, der lige lukker mod? Ja, det får, jeg skal nok få smelt her lige lidt, hvis snart der er ro på. Jeg skal lige lægge det her op på, på byen. Ej, jeg er sult. Jeg kører lige... Nej, lige med jer selv, jeg har selv. Jeg kører lige ned og, hvad hedder det, skifter tøj. Sindssygt. Hvad var det for en måde at sige hej til mig på? Ej, det var dig for den ude af verden. Åh, hvad laver du, mand? Hold da op. Det var godt at få det ud af verden. Hvad? Okay. Tak for klaren. Hvordan gik det? Hvad skete der? Eller hvad skal der ske nu? Jeg er fred. Hvor er fred? Åh, pis. Ej, det er godt. Vil du være, drenge? Krigen er fortsat bare med. Og vi har lige taget fucking gruppebilleder med dem, mand. Skal vi lige op og slås med dem, eller hvad? Åh,
ja. Så er der krig eller ikke? Nej, der er sgu da ikke krig. Altså, jeg har nok ikke taget en gruppe, eller hvad? Det kunne da godt være. Karl, han skriver lige på appen også. Du kunne da godt lige lave sådan en dating på alle hovederne på dem. Nå, nu skal I høre. Alle sammen, velkommen til streamen. Beklager, det lige sprang lidt et hurtigt ind i det. Det er fordi, at jeg har siddet i kommunen vedrørende den her support-sag, der var for noget tid siden, eller forleden dag, da jeg streamede sidst, hvor vi bliver alle sammen bliver skudt nede i den der gyde. Og den support-sag, den trak lidt ud, og hvordan der blev ledet, der er blevet kigget en helvedes masse video igennem, og jeg ved, at de der admins, de har virkelig, virkelig brugt lang tid på den. Det endte ud med, det var, at Carlos! Måske jeg råbe som en radio altid. Måske større radio, ja. Nå, det der skete, eller det der endte med, var, at at ham, der hedder Branko, han har spillet Branko. Han er blevet permanent bandet for Crosshair, ud fra den video der. Hvad gør jeg igen? Jeg ved godt med radioen, men jeg skifter bare senere. Og vi har fået vores våben tilbage. Alle de våben, vi mistede, har vi fået tilbage. Så det er godt, William, men vi skifter bare. Vi skifter bare. Jeg orker bare ikke høre, hvad den radio er hele tiden. Så det er det, der er sket. Så i går var jeg jo ikke online, så jeg ved, at krigen har fortsat lidt. Jeg er blevet skudt lidt på begge sider, og til sidst er man fundet ud af, at ja, det skulle få dyrt at køre den krig i dag, ikke? I har begge to mistet og vundet lidt, og sådan er det, altså, det, sådan skal det være. Vi har lært en helvedes masse af det i The Lost, fordi vi har ikke som sådan været i krig før, det har vi var med Cosa Nostra dengang, men det var mere en blitzkrig for Cosa Nostra, der havde vi jo ikke en chance, så sådan rent organisatorisk har vi jo ikke haft særlig meget. Vi har ikke været særlig dygtige til krig endnu, fordi vi ikke har prøvet det før på den måde. Så har vi i hvert fald fundet ud af, at vi har en visse mangler i forhold til køretøjer og våben og sådan nogle ting. Vi var jo rimelig hurtige plyndret fra ting og sager, så vi havde hverken penge eller våben til sidst, så kan man ikke rigtig føre krig. Og når man så ordentligt var op imod en spiller med Crosshair, så hold da kæft. Hvad fanden var ham der? Nå. Og det er sådan set status på de ting. Han er stadig VP, Søren. Hvad skal jeg nok sige? Nu vil vi tage, som det kommer. Så kommer jeg sgu ud af mit kartoffelblokkertøj. Det er godt at se dig, Henning. Ja, lige måde. Godt at se dig. Tak. Og så var der 35 kroner fra Mikkel Ladegaard, den evige hvad hedder sådan en donator, eller sådan hedder det. Tusind tak, Mikkel. Det var sagt før, så jeg ønskede at have dit dankort. Henning? Nu hvor fanden det ikke kommer op, det burde det gøre. Du bare til det samme, men. Henning? Du vil lige have lavet sådan en forslag. Ja? Med en road captain. Jeg ved ikke, kommer det til at ske, eller? Det er noget, vi har i vores organisation, som sådan. Men hvis det er noget, klubben ønsker, så skal vi nok kigge på det. Jeg vil rigtig gerne gøre det. Jeg skal bare lige sådan noget på en tæerne. Så tager du lige bukserne af, så kan du lige gøre dig fortjent til det, som man siger. Hvad? Ja. Jeg kan sgu da ikke i by. Nej, så tænker du, der må have Henning, så. Ah. Lave værelsetårnet, Henning. Ja. Osteregn og medisteren her. Ja, den stikte hende da. Nej, Bob. Bob. Nå. Vi ser, vi kan få fat i Anders. Hvad er det? Det er ham for pigen. Okay, det var fire. Hvem er det? Jamen, så må Don lige følge op på det. Jeg skal også lige se, om jeg kan få fat på, hvor alle folk er henne lige nu.
ude at køre. Jeg skulle ikke ud og se det walk, eller? Hvad kom vi frem til? Det var dem, der havde der var røde, eller hvad? Nej, Piggy. Indtil videre er det Piggy, der er alle enige i, at det er Piggy indtil videre, men Henning skal... Lad være med at skubbe mig væk, mand. Din skide flabede. Men Henning skal lige snakke med... Los Boss for Piggy. Hvordan kom den der Piggy donation ikke op? Mener han er. Kræften er utrolig, hvor langsomt de kan være. Jeg synes, du er mit outfit. Du er pisse grim, ligner en konfirmand. Tak. Jeg synes, du er mit outfit. Nightbot, den virker. Yes. Perfekt. Mand med få ord. Undskyld, hvad sagde du? Det var ham, der sagde mand med få ord. Var det mig, der var der, eller hvad? Nej, det er Kenneth. Er nogen, der ved, om russeren er, hvor han plejer? Det er plejer, han skal rulle skæg på dig dernede, eller hvad? Nej, okay. Jeg skal bare ned. Jeg skal bare ned og hente en ny æblekniv. Jamen, jeg skal også have en ny æblekniv. Nå, okay, Mr. Hunt. Jeg synes godt nok. Jeg kunne godt tænke mig en økse. Skal vi godt nok købe en økse? Jamen, så lad os da bare tælle ned samlet. Ja. Lad os køre ned i en lille kontage, eller fanden det nu. Så længe vi ikke er nogen konflikt, så gør det sgu ikke så meget, folk ved, at vores radio er på. Nå, jeg tror, det er plads rigtigt. Hvad? Men hvad? Prøv at din kværn, den ligger derovre i hjørnet. No way. Desværre ikke dig. Det er stadig kun til kl. 23. Jeg skal nok kompensere for det på et andet tidspunkt. Okay. Arh, for fanden. Hvad fanden er det ikke nogen, der siger til mig, at den står herovre, mand? Jeg vidste ikke, at den står derovre henne. Hvor mange, der har en nightbø? Tag din hjem på tasken. Ikke i morgen, Darien, men lørdag. Kunne vi nok godt finde ud af det, eller søndag, tænker jeg. Kan du køre forrest? Jo. Yep. Så derfor har den til 75. Vælg lige på mig. Så kører vi sådan her, så kører mig og Kenneth på siden af en anden, og så kører Frederik bagerst. Yep. Hvad sagde du, Hermann? Så kører du i midten bagerst. Og det var fordi, vi triller ned til russerne og kører en ny æblekniv op på borgen. Er I med? Ja. I kører bare i tre. Jeg bliver lige nødt til at køre ud til en GPS, jeg har fået. Vedrørende hvad? Det er Mads, der sendte mig den. Kan du så ikke køre med, eller hvad? Hvad skal jeg? Skal jeg ikke komme? Jeg kommer bare. Hvad sker der derude, Mads? Der er ikke noget. Der kom bare lige en mistænkelig person kørende, så jeg sendte bare lige en GPS, hvis der skete noget. Åh, okay. Så vender jeg rundt igen. Nej, det har ikke kørt noget, Henning. Der er vi nærmere også hospitalet. Ja, jeg kommer. Flame Live, jeg kan ikke bare give dig adgang til, hvad hedder det... til The Lost. Du skal nødt til at roleplay dig frem til det ene spillet. Og have det med anomaten. Nej, ingen krig. Vi er netop lige indgået fred. Hvad siger du? Jeg kan godt forstå, hvorfor du købte den der. Ej, jamen, den er sgu ikke helt skidt, den her, faktisk. Nej. Det er den faktisk ikke. Men det er ikke en nightblade, jo. Ej, det er det. God aften, Snake X. Velkommen til streamen. Jeg ser jer. Mr. Hunt, du er måske meget inde i det her Streamlabs, eller hvad? Jeg synes godt, der er mange problemer med det. Hvad er der sket her? Hallo? Hello. Dag, Spanker. Tak for at subscribe. Det er sådan en slat over i, mand. Hvordan? Jeg beder om hjælp. Til? CPR. Hvorhenne? Jeg har fundet en mand herovre i togskinnerne. Hello. Det er min sag, Lars. Tak til dig for subscribe. Er ikke nogen læge, eller? Nej, desværre. Hvor fanden er han henne? Han ligger... Kan du ikke se? Lige foran mig. Jeg skal ikke se ham. Nå, der er jeg. GTA, er du dronning? Kan I flytte den bil her? Hvad fanden?
Hvorfor holder den der? Fanden ikke der ingen død? Det var bare lige mig, der kom hurtigt. Altså, Henning, hvad skulle vi hernede? Ja, han blev skudt eller? Jamen, knivstik, jeg fandt ham her. Altså, Henning, hvad, ja. Henning, hvad skulle vi hernede? Jeg lavede hende en hjælpekniv. Så for satan. Du har soppet en masse, Mads. Sådan, tak for det. Nogle gange viser nogen og ikke andre. Det var så lidt dumt. Det er sygt, som jeg altid kan få folk. Jeg kan se, at Epic Games, som Inge skriver i øjeblikket, så kan du få det gratis ind på Epic Games. Dolk, folkekniv, og folkene elsker folkekniven, altså et fedt våben. Ah, jeg elsker den æbleskniv der. Det var lige en helt stor af den. Lige nede ved russeren. Nå, for helvede. Karl Martin æbleskniv. Okay, Vilhelm. Hej, der er et løber trumme kniv. Hvorhenne? Han løber mod PPD nu. Han tager motorcykel. Hvad, tror dig min kniv? Ja, han har trus alle sammen. Lokation, lokation, vi kommer i slakken. PD. Så bare gå ind og melde ham. Hvis I finder Papa Jones, så sætter vi strips. Hvor han henter han? Hold op på taget. Ved politistationen. Han har truet mig med at stikke mig igen heroppe fra. Hvor? Ja, hvis I går ud, lige ud af porten, jeg løber ned mod PD, løber han ikke. Ved borgen, eller hvad? Nej, PD. Ned mod bag PD. Og bag? Der er lige kørt en, crosser af politiet lige forbi politistationen. Jeg har fået ham. Vi er nede ved porten nu. Jeg har fået ham. Hvor? Jeg giver ham ned, eller hvad? Jeg flækker ham bare med en Satudar vil gerne snakke med Papa Jones. Nej, ikke Satudar, det er Max. Er han nede, eller hvad der er? Ja, jeg har smaget. Der kommer politikken ned til bagved. Hvor fanden er vi henne? Eller hvor fanden skal vi hen? Vi kan bare køre det. Vi går derhen. Der kommer politikken ned til russeren. Okay. Nick Skane, mens du går glip af, det er, at vi har sluttet fred. Hvor skal vi hen af? Bogen. Jeg ved det sgu ikke. Jeg er nødt til at slå om noget, han trummer min kniv, og han var ved at stikke mig i maven. Ligger han deroppe, eller hvad? Ligger han deroppe? Tag lige billeder om, vi er vanligt sjovt under. Hvad? Ligger han deroppe, eller hvad? Ja, han ligger oppe på taget. Kan du tage han... billeder af hans hoved ansigt? Nej, det kan jeg sgu da ikke nå, når politiet kom. Så siger han stak mig ned, hvis jeg kravler op, og så i det, jeg ser, han løber væk, så det kravler jeg op. Politiet kører over broen med tre ting. Jeg går op og ser, om jeg kan finde et ID på ham bagefter, når jeg ved, der er clean, og tager ham næsten af. Hvor er det henne, siger du? I ved Chinatown, ikke? Lige der ved starten af Chinatown, ved to busstationen, der er der sådan en stige op. Så kravler op ad stigen og kravler op ad den lille væg, der er til højre, så kommer du op. Jeg kører igennem Chinatown nu. Ja, du skal ud af Chinatown. Kommer du ned nu, uden vest på? Hen mod busstationen eller en anden vej? Ja, mød mig ved busstationen. Vilkårene er der bare fred, Sonny. Det er for dyrt, sådan en krig der. Nej, vi har ikke fået nogen penge eller nogen som helst. Hvor er du hen? Ja, jeg kommer, jeg har lige smidt vesten under motorcyklen. Jeg skulle lige runde det, så kommer jeg. Er det herop? Det er ikke, hvor lige ikke. Mads, kør Mads! Fandt du ham? Jack han er bare helt almindelig medlem i The Lost. Jeg er russet, velkommen til. Ja, Discorden på Danish. Per, du kan hjælpe Oliver med det. Jeg skal op til revisoren og hvidvasket omkring 2 millioner.
Velkommen til Christian. Jamen, jeg skal ikke så meget lige nu, Ja, det skal være fint, Rosse. Hvad med dig? Må jeg få 1011, så hvad mener du, Søren? Men så er jeg på taget, eller hvad? Ja. Det ser overhovedet ikke mærkeligt ud hernede med alle de motorcykler, der bare sådan holder hængen. Så går jeg med hendes corona hende der. Ah, er noget med. Ja, det kan du sagtens for, Søren. Hvad skal du have? Trump prøver at røve ham, fordi han var nede på hovedet. Nå, kan I få ham op, eller hvad? Nej, det kan vi ikke. Jeg har tre forsøg. Jamen, jeg kan lige simpelthen ikke vente med. Hvad så? Hvis I nogensinde kommer i krig igen, ja. Lokker vi dem da bare herinde. Ja. Står I du bare her? Sådan der, han kommer op nu. I var fremragende sidst. Du så bare hænderne op. Nå. Hallo. Hænderne op. Hvad er det, Rus? Når vi får strips. Du står bare stille. Wow, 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 hvem er I? Hvem er I? Det står den. Sæt den ned på knæ. Hvad fanden foregår der? Så er lige, pas lige på, jeg tager lige en CD op. Lige en, der lige går ned, eller hold lige, holder vagt. Det gør jeg lige. Hvad fanden? Lando Jones. Hvad sker der her? Hvad sker der? Ikke tag mit ting. Don't call my name, don't call my name. Falando. Hvad er ikke noget telefon og... Havde han mad? Masser af mad. Ja. Ja, jeg skal have noget mad. Jeg skal have noget mad. I skal ikke... Hallo? Pak den der væk. Jeg er ligeglad. Du får syg, du er. Åh, der er en der hård. Bare vær klar til at køre, dreng. Jeg skal nok klare den herfra. Ej. Hvorfor har du ikke måttet det, Christian? Shooter dig en. Nej, præcis, men. Okay. Ja, han er på nu, men ja, hold op. Henning, kør Henning. Wolf, du er simpelthen for glad for den der eksekni der. Ej, lyder det, den går, ikke? Ja. Politiet er her. Ja, politiet er her. Gør. Jeg er nået væk. Alle væk. Ja, jeg vil lige holde en side nummer. Ah, men selvfølgelig skulle du ikke skudt for helvede. Du er sådan. Du bliver tjekket på krudtslam nu. Jeg vil ordre til at skyde ham lige ansigt. Hallo, vi er nødt til at... Jeg ruller ned og smadrer mig med kanonjern. Fuck det der, jeg er ikke vidst på. Henning. Afvendt nu. Hvis han bliver anholdt, så... Tak, hvad jeg sagde. Jeg er over ved tøjbutikken. Jeg kører hen dem. Nej, jeg kører ikke, jeg kører ikke. Fuck, de er dumme, mand. Det var da helt vildt. Det går, ja, jeg kører væk. Ja, de så mig engang. Jeg kører væk. Ja, du har tre patruljer bil efter dig nu. Hold til, så jeg kan køre det væk. Bare rolig, jeg er væk. Bare rolig. Nå, okay. Okay, sur. Kør stille og rolig i byen. Vi kører nordpå ved garagen. Jeg kører op til borgen nu. Op mod hospitalet. Nej, men bare lad være med... Jeg kommer tilbage til dem, jeg skal bare lige aflevere mit våben. Lad os køre stille og roligt ned og kigge på vores nye værksted. Værksted? Har vi købt det? Jeg har købt det ind til mekanikeren. Nej, ikke nu. Men jeg skal lige tage dem. Jeg kan godt få købt det. Tag lige vist ud til rejsen, jeg tager lige ud her. Hvad så, Ryan? Hvor er værtsfuldt? Jeg er rimelig outdated. Hvem er dagligdated? Frederik Solander. Nej, Frederik. Jamen, tag fat i Mads Carlos eller Don, de ved, hvad der er sket. Nå, men det der, det ved jeg godt. Jeg ved bare ikke lige, hvor det er værkst.
Ah. Har jeg den rigtige vest på, Henning? Har jeg den rigtige vest på? Ja, prospect. Jeg kan ikke huske, om jeg kom... Jo, haha. Jeg kan ikke huske, om jeg skal ind end de andre deroppe, der hang. Ah, ja. Den er rigtig med. Super. Er du member eller hvad? Ja, ja. Har du sjov, Henning? Jeg regner der med i stedet for. Det der med I sagde, der var to, der ville dø, ikke? Ja. Der blev jeg sgu bange, da I skød, fordi det ramte altså lige over mit hoved. Det var griner nok. Og alt blev bare sort jo, fordi man havde en pose over hovedet, som blev bare endnu mere fik nøjer på. Man tænkte bare, ja, det er fint mere. Nå, men skal vi gå ned og kigge, eller hvad? Der var Erik i chatten. Der er politiet. Henning, husk hjelm. Hvorhenne? Ah, fuck det. Det giver mig en bedre for det. Send lige lidt hjerter til, hvad hedder det, Hardjump. Den gode Erik. Er du på vej ind, Hardjump? Fedt. Det er dejligt, at vi endelig kan køre rundt på vores motorcykler igen i Vestuen. Der skal vi skal være nervøs for, at vi bliver skudt efter. Hvad må man sige? Hvordan går det, Mads? Kom lige til at skyde to på dinde. Fucking god. Ikke i Vest, vel? Jo. Kom ned til borgen nu. Nu? Jeg kommer lige til at skyde dem, mand. Hvem jeg troede, han trækker våben. Til borgen. Hvad har du skudt? To betjente, jeg skyndte jer for helvede ned til borgen. Jamen, du forsøger ikke om. Skynd dig at tage deres GoPro, hold det lort. Jeg skynder mig at tage deres GoPro. Også trampe det stykke. Tag deres GoPro på sig, og den de har i bilen. Vi har en mand ned til politistationen, for at se, om de alle sammen rykker derfra. Jamen, det er godt, at der ikke er noget. Ja, de nåede faktisk ikke. Jeg troede så lige, at han trækker våben, mand. Så kommer man til at skyde ham. Okay. Hey Bob, den der bil, der lige har kørt højre for os, ikke? Det er den røde. Den store der. Ja, så den godt. Åh, oh, politiet står der. Ja, det den... Fuck. Du skal bare flytte den så hurtigt væk, du kan få indgangen. Og deres politibil. Det er sorte hende. Hej far. God aften, her betjente. Hvordan er det, du kører, mand? Åh, hvor fanden, ved du, jeg har sgu glemt min på. Så derfor skulle jeg skynde mig hjem. Jeg skulle ikke der om din fisk, når jeg har bestilt den. Du er præsident diplomatbøderne, der gør det. Men ind på bogen et eller andet sted, eller et eller andet. Jeg har nok set dem. Hvor er Cartesian henne? Jeg troede, du var præsident. Jeg sletter lige GoPro fra bilen. Jeg skulle også have fri en gang imellem, ikke? Hej, det er rigtigt. Jeg arbejder her. Nej, jeg springer den, det er en god idé. Har styr på kørekortet, det hele. Må jeg godt lægge ham ned i søen? Spring lort i luften. Jeg tager den venstre om hele enden, ikke deroppe, og så... bare røde lys, bliver du så. Er det rigtigt? Det går altså, ikke? Ja. Jeg er sgu ked af det. Ja, jeg er bare glad for, at der ikke skete noget. Jeg ved ikke engang, om du havde hjelm på. Skal du høre... Undtagen, jeg har rigtig travlt, det er fordi, jeg har en date nede i byen. Det er sgu ikke godt at lade hende den, altså hun er sgu ikke rigtig lækker, madame. Hvem er det, mand? Hvad hedder hun? Kimberly, har du ikke mødt hende? Bodil. Nej. Hvad? Kimberly hedder hun. Kimberly? Kimberly. En tennismærke. Ja, præcis. Kimberly. Kimberly. Eller sådan en high school. Ja, sweet 16. Præcis. En lille ung model, som man siger, ikke? Nå. Over 15, under 18, ikke? Jeg ved, hvad skal det i dem? Kold lille. Nå. Jeg skal bare se de kørekorn, så... Nå, det ligger jo min punkt, hvor fanden... Skal vi lige køre... kan du ikke slå op i systemet, så... Kan du ikke se, om jeg har... Bare lige gang i Bifrost, der. Ja. Ah. Jeg har sagt, så har jeg glemt min punkt. Hvem er for dårlig? Og den ikke inviterer på pizza. Det er jo også en krivelse, jo. Man kan ikke inviterer på Pizza Hut, du ved, uden at betale, eller? Pizza Hut. Hvor ligger den henne? Ligger nede i Midtby, ikke? By? Sådan en 16-årig, hun er vild med at lige betumme pizza. Hvad fanden laver du med en 16-årig? Hun ser ældre ud, lad mig sige det sådan. Du swipede til højre, så fandt ud af det senere, eller hvad? Præcis. Jeg prøvede byen, men så... så var du for gammel. Så downede det appen, ikke? Appen. Min telefon. Appen. Appen, ja. Applikationen. Præcis. Er blevet hentet på min mobile EDB-maskine. Præcis. Det er godt. Nå. Vi ses. Ja. Får jeg en bøde, eller?
Gør nu paint. Jeg skal nok. Jeg skynder mig paint nu. Det er godt. Hils. Ja. Pas nu på. Tak for jeres indsats. Tak for jeres indsats, herr betjente. Jamen, det var altså lidt der. Arh, den kom lige mængde. Den udvikler sig undervejs. Hvad skal jeg så til der? Hvad? Anonyme kilder siger, at de der The Lost, at de har været nede og købt en masse pistoler og andre ting. Og lige har skudt på nogen. En af os alle sammen her fra The Lost, så har vi været nede og rigtig en øl på borgen. For klokken, den var 20.00 til 20.20. Spørg Wolf. Hold da en gang her. Ebbe stod af politiet tæt på borgen, de aner ikke en skid der. De kørte videre ned mod autosøgerne. Jamen, de har lige stoppet Bob nemlig også. Det er bare så, vi har en historie, hvis de stopper os alle sammen. Ja. Okay, Carlos. Hvad så? Jeg kom til at skyde to betjente. Prøv nu at høre her. Gutter, prøv nu at høre en gang her. Vi er simpelthen nødt til at slappe lidt af med det der lort. Og så er jeg ikke glad med, at der var et æren, Wolf. Hvad er det ikke rundt og skyde? Hvor han visiterer mig, men jeg har fucking teknik på mig. Okay, så er det i orden. Wolf, det var som jeg også sagde til dig, Wolf, det var stumt, du render rundt med den. Okay, vi drak øl. Hvad? Nej, prøv at høre. Hvad tid drak vi øl? Fra 21.00 til 21.20. Okay. Ah, nemt tidspunkt. Ja, jeg ved ikke, hvorfor de hører og visiterer mig. Jeg tror ikke, der går længe. Ja, jeg ved ikke lige. Jeg tror, de hørte det der med teknik. De reagerer på opkald om vold, fordi jeg slår med knogjerne. Ej, hvad? Der var sgu da ikke nogen. Nej, men de får, der er jo kamera på i Chinatown. De er fede dem, du har lavet, William. Hvor er alle henne nu? Jeg har lige, ødelagt af politibilen, så nu kommer han tilbage igen. Desværre, Nicolaj. Vi har en... Jeg har blandt andet teknik, også jeg kan være, og en pistol. Det er ikke det vilde, men det ville da være rimelig ked af at miste på en rensering i hvert fald. Husk der i chatten der, at ikke at give mig oplysninger om, hvad der sker in-game, som I ser andre steder. Det ødelægger lidt overraskelsesmomentet, når jeg... Og nogle gange kommer man til at metagame, selvom det egentlig ikke er hensigten. Fordi man får den der oplysning, og nogle gange så... Det er fint nok, jeg siger det også bare til at stille og roligt, så... Det er fordi jeg er sur eller noget. Ja, og en deagle, hvis han det er rigtigt. Den har også. Skal I se, hvad fanden var det, der manglede de der våben, hvad jeg har fået? Det var Martin Møller og Christian Poulsen. Er Christian eller Martin i byen? Christian er, han er blevet stoppet. Hvorhenne? Omkring borgen. Okay. Samme sted. Som. Hvor er henne? Hvor er han henne? Bob, han er også blevet taget. Altså anholdt eller bare stoppet stanset? Stoppet, de er blevet stanset. Ja, men det giver mig deres lokation. Han har til højre for borgen. Mod Nationalbank. Motor. Yes, jamen hvis du har en ven, der kan komme og hente køretøjet, eller så kan du få fat på den mekaniker. Jamen, den er lige der. Det er fint. Perfekt. Tror jeg, hvis han har tid. Jamen, jeg har ikke mere at sige andet end tak for samarbejdsvilligheden. Ja, røgnet. Hvad er der nu sket her, betjent? Åh, bare fuck hans tid. Mærk, mand. Nå. Skal vi høre? Og så har vi fået et opkald, eller...
Nej, jeg kan. Vi har viden omkring, at der bliver skudt ned bag Mission Row, der ved to skønne. Det er bare låner den. Hvad er skudt den? Ja, og der var egentlig ført The Lost West, som vi valgte at stikke af. Okay. Så tak fordi I alle sammen lige var nede og drikke bajer på vognen. Jeg kommer lige derfra, jeg skulle lige have sovet en halv time, så de øl der holdt kæft. Ja, vi havde bragt ham til standsning, og så hvad sker der med? Lige holdt ind til siden, og der valgte han just de var blevet bragt til standsning, lad være med at være så fucking panisk. Ja. Så jeg ved ikke, om I vil tage den internt, og så vælge tilbage til os, selvom vi det gør vi. Bare må søge videre. Jo, selvfølgelig, jeg skal nok lige, høre, hvad fanden det var. Ja. Nu, eller hvad? Vi har ikke noget... Ja, da de stod nede ved Kina, eller i Chinatown. Du plukkede, hvad gjorde du? Men vi vil i hvert fald godt lige have henvendt kontakt til ham. Jo, grunde af, at de folk vil visitere ham. Han bare henvendte sig på politistationen, eller? Ja, Mark, jeg vil gerne, hvis det er. Jeg prøver lige at se, hvad jeg kan gøre. Det er super. Det er godt. Jamen, altså, skal vi redde nogen, eller? Nej. Så er det bare godt og fredeligt. Jo, jeg vil meget gerne have en chef der, Niklas. Hvem fanden har ham lige fat i derovre? Det er... Solvej, tror jeg det er, eller... Hvad fanden han hedder? Solvej? Frederik. Åh, Frederik Solander. Ja, Christian, er du med her? Christian? Det var Christian her. Nej, jeg tror ikke, det Christian ikke i byen, eller hvad? Nej, Christian Poulsen. Jo, han var lige før. Hallo, Christoffer. Ja, den er ikke så køn, men det er... Nej, han er ikke i byen. Okay. Det var meget rart at kunne genkende dem fra hinanden. De er alle sammen sorte, så de fandme ikke til at genkende dem. Rende rundt og prøve 8 forskellige. Men har de brug for mig? Og Wolf, prøv at høre, hvad der kommer til at ske. Ja. Du er nødt til at, hvad hedder det, køre ned politiet og melde dig selv. Det. Det er godt. Men så prøv lige at få vaske hænderne godt og grundigt, og så... Ja, det har jeg gjort. Det var også meningen, at jeg skulle ned til PD. Og så tager du, så foreslår du, at du tager 15 gram narko med eller andet, og siger du, derfor du kørte. Ja. Ja, nej, jeg tager, ja. Så har du en anden god grund til, hvorfor du kørte. Ja. Og så siger du, dem vil du godt aflevere, og så er det det, ikke? Hvor er du nu lavet? Tak skal du have. Bob, er du lige blevet frakendt nu, eller er du frakendt i lang tid? Frakendt i lang tid. Så hej. Du skal bare generværge, eller nej, det er jo ting fra altså, 3 år i hvert fald. Okay, hvornår fik du den? 2 gange. Jeg fik en i går, eller det senere i tidligere dag, og så... shit. Nu. Og så jeg blev stoppet alle 2 gange på en aften. Måske Jungo har en gul skjort på, så... jo. Ja, en gul skål, en sort skål og en hjelm, så er det lidt nemmere. Er det Tom Wolfords vestlæg, når han går ned og melder sig selv, ikke? Jo, altså forhåbentlig, ja, han var måske i spillet, ikke? Wolf? Ja? Når du går ned og melder dig selv, ikke? Tror du så vestlæg? Hva? Når du går ned og melder dig selv? Det behøver han ikke. Nej, det behøver jeg ikke. Fordi jeg ved godt, at jeg skulle ikke melde dig selv, hvad mener du? Du melder dig selv, så skal du tage din teknik med, eller så renser jeg dig. Er der en af jer, jeg kan låne 2 millioner af? Nej. Frederik, det eneste, det ved jeg, at jeg er flygtet. True. Hvornår, Mads, hvornår bliver jeg så holdt brændt op? Ses dig ind. Husk nu gutter, alt det pis I render rundt og laver, og hver evig eneste gang, der bare er et lille nyk mere, så bliver deres mistanke rettet mod os. Så er det lidt som Saurons øje i Ringenes Herre. Det er politiøje, det bliver vendt mere og mere mod os, hver gang vi laver bare en lille smule. Så vi er nødt til at glatte ud, hvor vi kan hele tiden. Og med al respekt for Wolf, så hellere give ham 20 måneder i brummen, end at hele klubben bliver taget. Og vi kommer alle sammen kommer til at sidde i 100 måneder. Ja, respekt, Wolf. Så skal vi sgu nok. Så for han har det godt dagen så længe. Ja, men jeg går ned og melder mig selv i hvert fald. Så jeg kommer med dig ned, som en talskab. Bare Mads, kom med dig ned også. Nej, bare bliv væk. Det er ondt. Jo mere tro på, vi kan få det bedre.
Hvilken motorcykel er der holder på borgen? Det er min. Og kører på den? Nej, fint, skal jeg bruge. Jeg skal jo køre det. Med motorcyklen dernede. Okay. Nå, skal vi kunne aflevere Wolf? Selvfølgelig. God dag, Red Dawn. Tak skal du have, William. 1250 subs, det er jeg sgu glad for. Tak til alle jer, der har abonneret og følger med. Vildt skål i pismax, men jeg har allerede drukket, så... Det må blive noget vand i en dunk i stedet for. Og det er gult. Nu ved jeg lige. Ja, god idé. Mads, jeg er dernede nu. Eller Wolf, undskyld. Ja, tak så godt, William. Det er rigtigt. Bandekrig. Der har været bandekrig, Jesper og Christian. Men det er overstået, der er fred. Vi har krammet og givet kindkys og det hele, så vi det kører videre. Og jeg har lige siddet og kigget på sådan en Blue Yeti Exidag. Bare husk at lægge det tilbage igen. Og når man er tæt på at købe den. Selvfølgelig. Ikke for noget vel, men der holder en patruljevogn ved vedløbsbanen. Hvor henne af? Inde på vedløbsbanen. Ja, jeg går med mig, Frederik, skal stå. Så har han fundet livet på betjenten. Mig og Mads, vi holder inde på vedløbsbanen og kigger. Okay. Så alle andre end Wolf og mig, ikke at trække ud af byen, kører til Sandy og være deroppe. Ja, men vi skal lige køre, hvis Wolf er nu ender med, at han bliver renset, fordi det gjorde det med Frederik, hvor han har stoppet på sig. Okay. Jeg har givet min varvogn til... Husk mig, det er ikke kun én patruljevogn, det er to. Ja, vi kører helvede nu, mig, Frederik. Og der går... Okay, Mads. Hvad sker der? Det er Mikkel... Hvad? Hæk. Hvad sker der? Hvor var det, vi skulle køre hen? Hold i for snev. Drenge, nu skal I høre her. I holder jer væk fra bogen. Politiet holder øje med dem. Hallo? Jeg vil melde mig selv. Rolig, Ole. Slå mig før over, du. Bare sæt dig herovre på stolen. Ja. Jeg havde 12 joints på den. Ja, bare sæt dig over. Nå, men Nå, Wolf, vi kører den her helvede, så jeg gemmer den for dig. Ja, og I sidder i den. Ja, vi sidder i den. Okay, dreng. Åh, det er dumt. Det var så dumt, mand. Det var virkelig dumt. Hallo? Bare sæt dig, hvor du fæsker nok. Jeg skal redde sætte dem. Ej, jeg skyder ham sgu ikke, så er jeg meget rolig. Jamen, så var jeg sgu corona, Rose. Jeg vil gerne ringe for den. Goddag. Står jeg og venter på noget? Ja, jeg har et lidt flot medlem her, der er kommet for at melde sig selv. Okay. Han har kørt fra politiet, og han vil egentlig godt forklare, hvorfor jeg var kommet med en undskyldning. Og aflevere det, han kørte væk med. Okay, det ser vi da gerne. Ja. Nå, kom her, Wolf. Ja. Nå, hvad siger du så? Ja, grunden til at flygte, det var, at jeg havde 12 joints på.
Du havde 12 døgns på dem. Ja, og det var min sidste. Okay. Så dem vil jeg simpelthen ikke, og dem vil jeg ikke miste. Nej. Det er fordi jeg har problemer med joints. Okay. Jeg men har du ved godt, det er ulovligt med at trække også. Ja. Hello. Altså, det hjælper i hvert fald aldrig noget, og så flygte fra politiet. Foregår. Altså, derfor han er her for ligesom, at det, tage sin straf og sige undskyld. Det, der foregår, det er, der er en, der har skudt to betjente, og han holder politiet øje med borgeren. Det er jo kun godt, kan man sige. De må tøje styre, altså aggression. Men altså, du siger, at du har flygtet, flygtet fra politiet og sådan om 12 døgnens. Men så bliver de ikke sjov. Var Johnson med der, ikke, Ulf? Jo. Ikke bolle, det er lige meget. Jamen altså, jeg bliver nødt til at sigte og anholde dig for flugt fra politiet, kan man sige. Ej, det havde jeg hovedet i Kongo, har betjent nu, hvor vi så venlig at komme ned så hurtigt efter hændelsen. Ja, men så skal han i hvert fald have for de 12 joints. Det er selvfølgelig helt fair, men ja. Vi prøver, hvad skal man sige, klare situationen hurtigst muligt ved at komme ned med det samme. Ja, det kan jeg se, det kan selvfølgelig se. Han har dummet sig, og det kender han. Han har fået en, man må ikke lave vold, men han har selvfølgelig fået en dummeflade, ikke? Og så... Ja. Det gider jeg sgu ikke se det der, han repræsenterer jo noget, han kan rumme den veste, ikke? Så skal man ikke kunne skabe sig som en mongol. Lige præcis, ja. Jamen, jeg er jo bare en motorcykelklub, jo. Vi er jo bare en motorcykelentusiaster, ikke? Så. Det. Og selvfølgelig er vi kede af, en af vores medlemmer har et misbrug, men det må vi selvfølgelig tage hånd om, så godt vi nu kan. Ja. Jeg tror lige, vi kører op til lægen bagefter her, og får skrevet dig ind i noget misbrugsprogram eller hvad andet. Ja, det er nok en god idé. Det er Wolf. Nå, men jeg tjekker lige på det, ikke også, og så... Ja, helt fint. Vi sidder bare her og venter her, patient. Jeps. Øj, hvor jeg er fedt, kan I høre det? Jeg gør ikke noget ved ham, Søren. Det er bare en måde for at slippe, hvor han skal i fængsel. Goddag. Hvor har du været inde? Fæle røv. Det... Ja... Ja, det ved jeg sgu ikke. Vil du gå lige og snakke telefonen og tilbage lige om lidt? Yes. Okay. Hallo? Ja, hvor er du henne? I Holde Midtby. Nå, jeg har brug for, at du gør noget for mig. Fordi? At du går ned på togting og finder lidt lækkert tøj. Og så kører du op på ryddet, eller på banen bag ved borgen, og forfører et par betjente. Forfører dem? Ja, brug din charme. Puls? Hvis de vil. Vi skal skyde dem eller hvad? Nej, det skal du ikke. Okay. Vi kan forføre dem, altså. Okay. Få dem til at føle sig tiltrukket af dig. Vi skifter jo lige tøjet. Ja. Jeg ved ikke, om de er deroppe længere, men hvis de er der, så skal de i hvert fald bare lige holdes hen. Ja, I skylder mig. Ja, det går det ikke. Det var lige en melding, hvis der er nogen. Hej. Præcis, Mingi. Ja. Jamen altså, ham der, han har meldt sig frivillig for noget flugt fra politiet og noget joints. Han får for de joins, siden han ligesom kommer frivilligt og melder sig. Ja. Jeg tror, det var noget med, vi var efter ham eller andet. Jeg kan ikke lige huske det. Nej. Nå, Wolf. Altså, de joins der, det er jo sådan set også en fængselsstraf. Men eftersom du kommer her venligt, ikke også, så får du altså kun en bøde. Kun, ikke også. Det er også noget, men okay. Vi ser helst, du ikke gør det igen. Vi skal nok hjælpe ham som gode brødre. Og da Wolf han er fuldstændig færdig, så skal jeg nok betale hans bøde for ham. Du vil gerne betale den? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Jamen så får du lige fakturen her, ja, hvis du lige kommer herover. Ja, selvfølgelig. Det bliver altså en bøde på 7.800. Og den kommer, ja, det er jo dyrt at dumme sig nogle gange, dit ID, så det kan være lige, at jeg skal have dit ID. Ja, selvfølgelig. Så jeg lige kan sende den over i e-box, så du kan betale den. Den kommer inden for nogle dage. Okay. Jeps. En Henning Jensen, ja. Ja.
var der formand i MC Entusiastklubben. Okay. Så jeg prøver. Jeg kan godt se, der står præsident der. Ja. Jeg prøver jo så godt som muligt at holde styr på de der gutter, men ja, selvfølgelig. Du, hvis du ved, jeg ved ikke om du nogensinde har været pædagog med hjælper, men du ved hvordan det er. Nej. Jeg kan godt forestille mig det. Præcis. Nå, men det ser fint ud. Men ja, som sagt, den kommer i over din e-box inden for nogle dage, og så har du ligesom 3 år til at betale den. Det lyder super. Jeps. Det sørger for, at jeg får ordnet, og så må Vulsjø arbejde dag ved at skure nogle lokomotiver eller et eller andet. Ja, det tænker jeg. Han skal da lige... Præcis. Jamen, tak for jeres venlighed. Jamen, ja, det var så lidt, du. Ja, ha' det godt. Ja, lige måde, ja. Kom så, Vulsjø. Fortsæt god dag. Så kan vi på hospitalet. Jeg skal lige give ham joints. Ja, det er rigtigt. Hello. Emil Andersen, tak for subscribe. Jeg troede faktisk, du havde gjort. Sådan der. Tak for det. Ja, vi beklager ulejligheden. Det går nok, du. Det er fordi, jeg lavede bankbogeri, Claus, men jeg nægter simpelthen at betale den. Jeg har gang i et eller andet RP omkring, at jeg skal have den annulleret ved politiet, men det er noget, der tager længere tid. Nå, må vi lige køre op i tøjbutikken. Yes. Ja, seriøst, Elvira. Ja. Er du der, Wolf? Ja. Kan vi godt køre tilbage med varmvognen? Det ved jeg sgu ikke lige, om vi kan. Eller så finde en anden garage, mens vi er med der. Nej! Hvilken garage er I tættest på? Vi kigger lige. Redbanen. Okay. Så kommer vi derop. Nå, jeg kører ud selv, jo. Og kører den der, og så gennem jeg lige indtil vi når frem. Hey. Ej, vi tager ikke redvand, vi tager en anden. Hvad med den ved Yellowjack? Ej, vi tager den ved i nord i Midtby. Giver det mening? Den lige nord for hospitalet. Ja, ja, ja. Jeg så lige en hvid Taurus. Jeg bliver politiet efter mig igen. Hvad nu, Erik? Hvad laver du? De vil ikke sige min tidsmand, så nu kører de efter mig. Hvor er du henne, Erik? Hold kæft, mand. Han er kørt galt herovre. Herovre. Hvorhenne? Hvor han kørt galt henne? Erik, kan du høre mig? Ja, hvad så vil jeg lave? Hvor er du henne? Vi er nede ved lufthavnen og kører galt. Kom her. Jeg skulle ikke komme ud af bilen for helvede. Jeg skal lige tanke, mand. Det er fandme lækkert, Christian. Velbekomme. Politiet boller mig nu. Det er nede ved lufthavnen. Nej, jeg kører ned. Jeg tager politiet. Jeg gider ikke se hende. Altså, de kan jo sådan set ikke bolle dig, hvis du boller fast, Erik. Kenneth. Hvad så? Skal du med ud og hygge lidt med at sælge lidt? Ja, okay. Hvorfor ikke? Jeg skal nemlig have solgt, der er ikke nogen motorcykel. Nå, for helvede. Jamen, jeg flyver lidt omkring. Har du ikke en motorcykel, eller du er en motorcykel? Helvede. Jo, for helvede. Jeg har sgu da ikke nogen Mattier eller noget. Nå, fanden. Jeg har lige akkurat 700 eller 800, jeg skal have solgt. Hvor fanden lå betjenten af?
Goddag her. Hallo? Hvad siger du? Hvad siger du, når du er på borgen? Hvor er din motorcykel her? Ja, så. Ja, det ved jeg ikke. Ja. Skal du have et lift, eller? Nej, ellers tak. Jeg har en, der henter mig lige med. Åh, fint. Det er fint. Hvor lækkert, Christian. Hvis I navnet barbecue sauce, det er altså også bare kommet ud af at finde et eller andet fuldstændig hjernet dumt. Du skal bare køre hele vejen rundt om, Henning. Okay. Jeg holder ind på borgen. Vi er derinde nu. Goddag, ja. Goddag. Ja, jeg er klar. Hans, Anders præsident, har det ikke sådan. Sig vil ikke bolle! Rolig nu, Erik, rolig. Jeg er ikke så værre, så... Bare stille og rolig ned her. Ja, det er utroligt, at han sidder for lov at rundt på åben eller fri gade. Forulykket, vi er i gang med at få ud køretøjet. Ja, for fanden. Og brandvæsenet, når man skal på åben. Ja, det er bare Henning og Lange. Sidekick. Så tager vi det stille og roligt igennem forruden her, ikke også? Henning. Så ikke nogen glasgård på dig. Hold da kæft. Lige Henning. Hold da kæft. Ej, for salen af. Hold da op, man. Det er fordi, du er så rolig. Det er derfor, jeg sagde på. Åh, okay. Ja, det er orange bil, der kører rundt her. Hvordan går det, Erik? Kan du godt selv gå, Erik? Må jeg gå ind til ham, eller? Jeg ved ikke. Jeg tror, det er bedst, du lige bliver herude. Okay. Så hvis et skal der ind også. For helvede, ikke rundt nu. Kom den der ind. Der er en, der vil tage hans kørekort, så vi ikke slipper for ham at køre rundt mere. Kunne det ikke være en idé at få ham til en køreprøve, så man kunne bestå? Jeg tror, de vil på det. Hold da, så kommer ham. Jeg tror, de vil. Nej, desværre. Kan du rejse dig? Det er Harry Potter. Kan du rejse dig? Nej. Oh my god. Det er bare lige gang. Er Karl Martin i byen i dag? Et eller andet sted derhjemme. Kan du tage et skridt gang? Nej, jeg har altså virkelig set ham hen til aften. Har vi nok. Jeg ved I ikke det. Bare kom med herude her. Ja, sådan der, det er rigtig flot. Det må da være det mest alvorlige i færdsel, så længe det er. Hvad sagde jeg ikke? Så gik den ikke meget længere. Hvad for noget, I vil... Han der var sgu bare på. Jeg tror, at de der kriminelle, der vil bolle mig. Kom nu, vi skal lige se til Erik. Han ramte den der bakke dernede ved garagen. Så tid, hvor man ikke bolle mig, ramte ikke jorden, før han var på siden af bygningen. Det var rimelig. Altså, den fik fuld Gaddafi i hvert fald ud på motorvejen og på... hvad fanden er den vej? Jo, den også. Vi to... Og de havde blå blink på. Jo! Og så sagde de, var politi og alt muligt, de var altså, skulle se dig mod på Mirror Park Boulevard, der er ligesom to stejle bakker. Jeg blev bolle. Ja, han jeg tror i hvert fald, han røg 4 meter op i luften i slakken der. Fy for satan, den fik Rebecca, mand. Nøj. Klarer du den ellers, Erik? Ja, du havde det godt nok knald på, men... Jeg ved ikke. Du slap dig ned med ham fra os. Gjorde det? Ja, det gjorde vi. Vi var den første patrulle, der var efter dig i starten. Der hvor du valgte at stoppe op, og så synes du lige, du skulle det. Jamen, han var fandme airborne, altså det var helt... Det ved jeg ikke noget om nu. Ej, det gør det ikke. Jeg ved bare, I vil bolle nu. Så jeg skulle bare væk. Men der er flyserfrikat. Ja, det tror jeg. Jeg tror, radaren hernede i lufthavnen, de har... Ja, så har vi fået tilkaldt din læge, eller klar? Det er derfor, jeg har fået en væve. Fordi jeg kan ikke klare mig selv. Nu tror jeg hjem. Vi ses i morgen. Han skal ikke gå. Jeg kan bare ikke se ham. Det er sådan lidt... Jævligt. Jeg kan ikke. Slap nu lige af. Du har lige været en færdsuheld, ikke? Det er din væve, der taler til dig. Henning! Ja. Har I styr på ham? Ja, det har vi. Vi prøver i hvert fald. Nå, det er ikke mig, der tænder sig. Nå, det er Fritz. Yes. Det ved jeg det ikke. Er det også der skal den, eller? Ja, det kan du starte. Kan du ikke se, at jeg glæder mig? Jo, dog har vi bare ikke set, hvad der er sket, efter vi mister ham. Yeah. Nå, han har kørt der. Med fly, med som en gang, Erik, har du en sok nede i bukserne? Han har kørt den derfra, så kørt han herop i. Ja, måske. Ja, det ikke påkørt noget eller andet. Hold da kæft. Han kørte over for et fuldt større. Det klør. Er du sikker? Baver, får du ikke sat ham i håndjern så? Jo, Erik, kan du lige komme over til mig engang? Ej, så er der vel ikke en gammel mand i håndjern, altså. Åh, men sin kørsel er opfødt. Der er noget, der har menneskerettigheder i det her land. Jeg tror, jeg er slået klumpen. Det går ikke helt ind og bryder menneskerettighederne og smider folk i håndjern. Åh, sådan en gammel mand vil nok sige, det gør.
Alder går ikke ind og spiller en rolle der, det er jeg ked af. Hvad? Okay. Nå, vi ses i morgen, jo. Erik, hvis ja, du kommer herover. Ja, hej, hej. Altså, lad ham nu være, for helvede. Hvad nu? Kan jeg lige få dig til at vende ryggen til mig engang, Erik? Hvorfor det? Fordi du bliver anholdt for at flygte fra politiet. Ja, det er ikke flygtigt for politiet. Ja, jeg ved ikke, om han streamer det, men han har sådan en streamer, hvis jeg søger på Hardjump SV inde på YouTube. Jeg troede, det var de der kriminelle, de psykopater, der på YouTube. Men det giver dig stadig ikke et fripas for ligesom at bryde loven. Jo, fordi jeg blev voldtaget konstant. Altså, du ligger og kører over 300. Ja, jeg blev voldtaget konstant, fordi jeg flyver over stok og sten. Han lige var nede og anmeldte, at han blev voldtaget i går, så han er lidt påvirket stadigvæk. Ja, men hvis du har set, hvad vi så, det undskylder det ikke på nej, jeg siger bare, at der er grund til, at han er lidt psykisk ustabil. Han er blevet misbrugt af tre mænd. Så er der endnu mere grund til, at han skal i håndjern. Mod hans han vilje. Psykisk ustabil. Vi kan ikke sætte ham ind i patruljeovnen uden håndjern, bare hvis han er psykisk ustabil. Der er ikke nogen politibil nu. Jo, nu det holder hjem. Lige derovre. Jeg går hjem den her vej. Bliv lige stående engang. Hvorfor? Du skal håndjern på, vende ryggen til mig. Nej, hvorfor det? Vende ryggen til mig, Erik. Nej. Erik, er du så vende ryggen til mig? Jeg har corona. Jamen, det kan meget vel være, men... Skal jeg til masken af huset i hovedet? Altså, du er godt klar over, at det der det bliver betegnet som bioterror, ikke også? Bioterror? Så ja. Nu er terrorist? Så det er ikke noget, man skal stå og joke med, ligesom at stå og joke med en bombe i en lufthavn. Ja, det er vi meget er rigtigt. Også ved lufthavnen, jo nu. Ja, men det er biologisk terror at stå og tro folk med at hoste dem op i hovedet under de her tider. Så det er ikke noget, jeg synes, du skal stå og lave sjov med for din egen skyld. Så gerne tjek på YouTube'en, som Elvira har delt der. Så vil du også sidde og vende ryggen til mig en gang, Erik? Jamen hegnet er væk, så nu går jeg hjem. Erik, er du sidde og vende ryggen til mig en gang? Jeg skal bare hjem nu. Erik, der er nok ikke noget, vi kan gøre, Wolf, desværre. Snart begynder at adlyde. Du skal lige hoppe en gang. Der er ikke noget, vi kan gøre, desværre. Jeg skal hjem. Prøv at være, så har han senere på sig. Han er alligevel dement, og han glemmer at glemme det hele alligevel. Men jeg tror, han er nede på sig. Tror du? Ja. Nej. Hvad fanden? Klokken den 1.58, du sigte foretrædelse af færdighedsloven. Det tror jeg ikke. Det er ligesom sidst. Politiet. Det er ligesom sidste gang. Jeg bliver voldtaget nu. Jeg kan så tage fat i dig. Kom herover. Du får alle chancer for, at vi gør det stille og roligt. Og så bliver det nødt til at bare blive kedelig og færdig. Nå, hvad er hans straf? Den er ikke udmålt endnu, og det vedrører heller ikke jeg. Det er mellem os og ham. Nej, jamen, jeg det er min værve. Hans værve jo. Ja, værve. Hjælp mig. Det kan meget vel være, men lige nu der er det ikke bekræftet, så er det mellem os og ham. Kom væk. Jamen, jeg ved, I voldtager mig. Du kommer med os på den ene eller anden måde. Jeg kører ind, så godt, jeg kører ind på politistationen, og så kommer jeg derind, og så må vi tage os tale med dem. I voldtager mig altid. Altid. Hvorfor tror du, du stak af? Jeg vil hellere dø. Til at voldtage dig. Jeg vil hellere dø, end at voldtage sig politiet. Der kommer til at voldtage dig, Erik. Ja, Claus, men det er måske lidt. Overkill, ikke? Du får mit ord på, at der ikke er nogen, der kommer til at voldtage dig. Stoler du på ham? Jeg ved ikke, men vi skal nok finde ud af det, Erik. Vi skal nok finde ud af det, Erik. Jeg siger her nu. Erik, kom nu med i patruljevognen. Vi kører ned til politistationen. Jeg skal ikke voldtages. Mester, du skal lige hoppe dig, der går til venstre. Jeg skal ikke. Yes. Ikke igen. Erik, kom. Erik, alternativet er, at jeg tager fat i armen på dig, så får vi dig ind i patruljevognen. Jeg vil ikke voldtages igen. Erik, sæt dig stille og roligt ind i patruljevognen, ikke? Jeg synes, du skal lytte til din væve. Og så komme med os. Jeg kører lige efter patruljevognen, jeg skal nok følge efter. Kører jeg hovedet engang. Hvilken position kører jeg ham til? Bare lige smidt med dem først. Det bliver højst sandsynligt Davis. Okay. Ja. Vi tager Davis. Ja, okay. Men jeg henvender mig der om lidt. Jo. Vi ses. Vi får lige kigget videooptagelsen igennem, hvad for nogle forseelser, du bliver overtrådt. Bare rolig, Erik, ikke? Og du har noget dokumenter med på, at du er væve for ham? I og med, det er ret usandsynligt situation, eller ikke usandsynligt, usædvanlig undskyld situation. Ja, det er usædvanlig situation, men du, altså, du kan også godt se det selv, ikke? Han kan jo ikke... Jo, men jeg har haft med Erik at gøre før, og han har prøvet at stå og spille dement over for mig. Okay. Det bliver taget med grænsalt. Men hvis han spiller dement over for dig, så spiller han også dement over for mig. Jo, men han har prøvet den før, hvor han blev taget i den, og så faldt han tilbage i sine gamle vaner, så... Okay, fint nok. Ja, vi må tage den på politistationen. Yes. Hvad? Vi kører til politiet. Jeg ser mig, der ikke er noget i hans bil. Hvor fanden kan han også køre det herinde?
Wolf? Ja. Jeg tror ikke, han har noget på sig. Og jeg bad ham nemlig om at køre op og forføre de betjente der. Det gik så fuldstændig om at give ind. Hvad sker der? Jeg er ikke der blevet anholdt. Er det Erik, eller hvad? Jeg er ikke blevet anholdt, fordi han han bad betjentene om at... Eller, han vil gerne vise sin tissemand til betjentene. Det er typisk, ja. Og så går han brødrene og kører fra ham og kører galt. Og nu sidder han i patruljevognen. Er der nogen advokater i byen ude af det? Nix. Må jeg sgu tage... Det er der aldrig. Tag en hjelm på. Hvad er han der? Nå, jeg kommer nu for en. Ja, det er sgu nok svært, Tobias. Jeg skal nok køre op til ham sådan der. Ej, for det, hvad er det for noget? Går det som en motorcykelhjelm, den der? Goddag, goddag. Goddag. Frederik, jeg kommer op til dig. Bare hold den der varmevogn, jeg kommer op til dig. Er den låst? Ja, prøv at gå og kigge. Det burde meget gerne være. Jeg tror, Wolf er på vej, så. Ja, det vil jeg gerne, Claus. Jeg er på vej. Og en lækker mellem på. Julius Becker donerede 1 krone. Tusind tak, Julius. Der er lidt en lækker nå, den der donation ting. Jeg synes det var egentlig, det var fint nok, Tobias, men når jeg spillede så lidt, så synes jeg, det var svært at lære alle funktionerne. Ja, men jeg er også hans værge. Så jeg har bare ikke fået lavet papir på det nu. Vi har snakket om, at vi skal ned og have det gjort. Det kan vi næsten få ham til at slippe for alt, jo, fordi han ikke er mentalt helt, hvor han skal være. Ah, sådan der. Ja, ved det godt, Christian. Nu bliver det bare lige nødhjelmen, det her. Og politiet, de kører rundt meget rundt omkring, så er det bare bedre at have en på en... Det kunne jeg godt, Tobias, men problemet er, at hvis man skal spille som betjent, så skal det være ens primære karakter. Det vil sige, at så må man blive nødt til at lægge... Jeg behøver ikke lægge Hvidhænding i graven, men så skal jeg spille ligesom Cypher, du ved, kun... Ja, det går bare galt. Kun én gang om ugen, ikke? Nej, det gør den ikke, Christian. Jeg er fuldstændig enig. For satan. Det ved jeg sgu ikke, Rosep. Ikke det var så svært. Det der er rigtig fedt ved at synes, det er, Henrik sagt, han var afgående. Jeg synes ikke, jeg hørte det. Henrik, jeg synes ikke, han sagde, han var afgående. Det er rigtig fedt ved at være patient, det er, at de gør så meget ud af uddannelsen. Jeg tror, Henrik har været afgående. Jeg ved ikke, om Matteo, han er... Jo, han kunne det der. Hold det. Åh, det var en tøj nu, kom over. Hvad taler han om? Det ved jeg ikke, Christian. Rent RP-mæssigt kan jeg ikke høre det, fordi vinduet er lukket. Det er altid godt. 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 Det er altid god
Ja, jeg må ikke være tilbage. Jo. Emil. Hvor er det, hvad? Jeg har ikke fundet. Men du spiller sådan med Emil. Stop på holden. Både til køjsen, hej. Ej, du får mig nu. Meget var det, du sendte. Jeg skulle lige meget beholde den. Ej, er der galt en sugar daddy? Så godt, Pau. Jeg lukker det op med øjne. Christian, ja, vi har på vores seng. Er det Davis, det her? Nogen, der kan sige mig det? Det er en... Hallo? Hallo? Erik? Og min numsen, simpelthen. Erik. Gør hvad sammen? Tak for det. Jeg sidder på kontor sammen. Erik. Hvad skal du? Helt har præcis derinde. Har du betalt bøder eller noget, jeg skal bekende? Hallo, hallo, fuck den. Han prøver nok 20 måneder, hvis han er heldig. Så er det vel lige nu. Nej. Hele... Hvad var det nu? Subscriber 1000 tak, Magnus. Hvad var det nu, jeg skulle søge på? Egil, det er politiarbejde. Hvorfor skubber han nu? Har du fået kigget på noget dashcam til? Stop, Udo! Put him up, homie! Nej, Steffen, ikke... Okay, ham. Hvad sker der? Hallo, for helvede. Kom så, SA. Hallo. Ja, goddag. Hvem er der? Hvem er på radioen? Nej, overhovedet ikke. Don, kan du ikke køre noget til Tequila Lala og få Kenneth op? Jeg sender en GPS, jeg bliver nødt til at løbe. Hvad så er det? Hallo, for fanden. Nå, der. Endelig. Jeg kunne ikke se dig, desværre. Nå, jeg er ikke sværge jo, så jeg kommer for at hjælpe ham. Men, Bob, du får lige en GPS, der skal du skynde dig hen. Så længe Erik ikke har nævnt, at han vil have dig ind under hele... Hvad fanden har I lavet? Hele forretningen, Kenneth, så jeg tænker, at du må lige afvente dig, så skal vi komme med, så skal vi nok komme med sikkelser, når vi er færdige. Okay. Jeg kan også i min nye bil. Jeg håber, at jeg tager hensyn til, et, han er en gammel mand, to, han ikke rigtig ved, hvad der, han laver. Selvfølgelig. Jeg snakkede lige med en kollega om, som tidligere har sigtet ham, og han snakkede også om, at der var noget. Så det skal vi nok tage hensyn til. Stor spiller. Jeg synes, det lyder lidt voldsomt derinde. Wow. Er det jo ikke Erik i hvert fald? Jamen, jeg ved heller ikke lige, hvad der sker. Ja. Men ja, det vil være dejligt, hvis du bare lige vil afvende, så skal jeg nok, komme tilbage. Og så er du også velkommen. Kan I skynde jer ned ind, til den GPS? Ja, jeg skal nok skynde mig så hurtigt jeg kan, men den der svin, det kan ikke køre hurtigt lige nu, vel? Oh. Ja, sæt du dig bare ned. Der er ingen grund til, at du står på bordet der. Nå, det er en politistation, vi er på. Hvorfor ikke det? Hvor fanden, jeg kan ikke se ham? Jeg laver noget selvstændigt OG-lav. Anders, du må lige komme tilbage, jeg kan ikke se ham. Nå, nu kan jeg se ham. De voldtager mig, jeg er inde i fængslet, de bolder mig. Politiet knipper mig lige om lidt. Hallo? Ja, jeg smadrer dem. Hvis de kommer ind, de smadrer helt lort. Han græmser på mig. Han vil græmse på mig. Nu snakker han om overgivelse. De er ligesom anden verdenskrig, kan I huske det? Yeah. Hvis der gør det godt. De smadrer afrikanerne herinde. Om det er gamle karakterer. Nej, no. Nej. Mads måtte have umbygges. Nej, du får ikke lov til at græmse på dem. Vi snakker, Mads. Nej, du får ikke min ting. Det er min ting. Det er min. Åh, det var en lang tur i dag, Sonny. Det er min. Jeg har aldrig noget tilbage, hver gang jeg kommer i spil. Åh, desværre ikke, Niklas. Jeg tror, han er med den uafgjort. Hallo, Tanja. GV King, hallo. Det tør jeg ikke. Du har kun én stjerne. Men så kan jeg da tage og finde dit sigtelse der. Kom hjælp mig! De bolder mig! Jeg ved, han er 25 i real life. Hallo! Hvad lyder han, som om han er? Storm politistationen! Super, Christian. Ring til herren! Ring til EU! Ring til borgmesteren! Hjemme er der. Vi bliver bollet! Han streamer... Ja, det kan jeg ikke lige nu. Altså, han streamer derindefra. Jeg kommer en psykolog, siger de. Han voldtager min hjerne. Det gør jeg engang imellem, Magnus, men du kan se i chatten, så er der rigelig mods lige i øjeblikket. Ja, den er altså ikke så slem, den meta, Niklas.
Hardjump SV. 55 år, Søren. Ja, de snakker om bankrøveri og alt muligt. Nej, nej, jeg smadrer. Hvis de kommer ind, jeg smadrer dem. Men hvor lang tid kan du tage det her? Hallo? Hvad er der nu sket med Carlos Montana? Nu er der 17 kroner fra Mikkel Ladegaard. Tusind tak, Mikkel. Kommer du på i morgen? Ikke i morgen, Mikkel. Men lørdag eller søndag regner jeg med. Så er jeg bil. Hvem er det? Frederik Solander. Hvad nok? Jeg ved stadig ikke, Mikkel, hvorfor det kommer op på streamen. Hvad du simpelthen gør. Der står, den er aktiveret det hele. Jeg kan ikke se det i mit minifeed af en eller anden grund. Og så var der 45 kroner fra SnakeX.dk. Tusind tak, SnakeX. Du er super god til RP. Tak skal du have. Har de glemt mig eller hvad? Okay. Hallo, så er jeg tilbage. Sorry. Jeg prøver lige at aktivere det der alertbox. Jeg ved ikke, hvorfor fanden det ikke virker. Alertbox. Vi har doneret. Biver, bare lige... Hallo? Hallo, for fanden. Kenneth, hvor er du henne? Kan man sige min radio, Dorte? Jeg er lige ude at rulle en tur. Eller, hvad man nu siger. Ude at give nogle håndtryk. Okay. Ja, vi... Ja, jeg kører ned til bordet. Bob? Og bare til jer tilbage. Jeg finder lige en... Fremme. Bob er død. Han glemte scenen i min bil. Jeg er sgu ikke død, mand. Rip, Bob. Stadig, han... Jeg gav bare ham lige slag i hovedet, så han fik nogle forskellige øjenfarver. Det var derfor. Okay. Sådan, Christian. Min radio code. Det er fint nok, Wolf. Hvad siger du til måden, vi løste det på? Hallo. Det er verdens langsomste politi, det her. Hold nu kæft. Hvad sker der over, hvad jeg kan se? Hallo? Hvordan står det der? Christian, det ville sgu være dumt. Bandekrigen er slut, Trix. Så lige nu kan vi køre rundt og... Jamen Søren, det vil man gøre det i virkeligheden, det tror jeg sgu ikke, man vil.
Ja, det er rigtig mængde, men man skal også tænke på, at hvis der var alt for mange våben hele tiden, så ville man ikke kunne, så ville vi kun spille GTA online hele tiden. Jeg synes, det kunne være fint, hvis man fjernede de der helt store våben, man kun kunne have pistoler. Så man også får noget flere, noget mere kamp med knive og sådan noget. Jeg kan sgu engang kralde over, Christian. Der springes! Det er en hold for herværk. Tak for hjælpen, Mingi. Og så er det godt, når du kommer dertil. Ja, en aftale, der bare gik ud på, at vi ja, slutter fred. Ikke noget videre. Hey, ikke råbe mig. Hallo? Goddag. Hvad er på tide? Ja, men lige midt i bankeri og alt muligt, så... Hvor fanden, men jeg har kraftet med... Jeg skulle lige så sige, min bedstefar sidder derinde, men det er det ikke. Jo, men han trækker jo selv ud i tiden, så han det kan jeg ikke godt til det derfra. Ej, men det er jo en gammel mand, ikke? Altså, man skal godt passe på, at han ikke dør i hans varetægt lige pludselig. Men så er det jo ikke rigtig min skyld, hvis han selv står og trækker ud med diverse forklaringer på ting. Nå, jamen du får lige sigtelserne her engang. Ja, jeg må høre. Der er sigtet for at køre over for 5 røde lys, for ikke at respektere færdselstavle. 2 gange kørsel mod kørselsretningen, flugt for politiet og hensynsløs kørsel. Hvad giver det? 10.000 i bøde eller sådan noget? Det giver 74.000 kroner i bøde og 40 måneder i fængsel. Det er noget, så lige at gentage. 74.000 kroner i bøde og 40 måneder i fængsel. Er du seriøs? Jeg er meget seriøs. Det kan godt være, at han har psykiske problemer og så videre, men så er du hans væve. Præcis. Så er det ligesom meget på dine hænder, hvad han lige har ligget og lavet. Ja, jamen jeg prøver. Og han fløj ud over en bakke og røg 3 meter op i luften. Mr. Officer. Ja, men det er jo ikke sådan, det hænger sammen. Nej, altså, så må du være proaktiv og sørge for, at han ikke sætter sig ind i bil. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Men jeg kan jo ikke kigge ham i nakken 24/7. Vi vil se, om vi kan, vi kan finde en plejehjemsbolig til ham i øjeblikket. Men så er vi også nødt til at gøre det, vi skal, når det er, altså gør sådan nogle ting foran os. Åh, jamen, smide en gammel krigsveteran i fængsel og sådan noget, det er fint. Han er ydet for, nok mere for samfundet, end du har nogensinde kommer til her, betjent. Jo, men at stå og svine mig til personligt, så hvis du havde en datter, og han havde voldtaget din datter, så skulle han heller ikke smides i fængsel for det, eller hvordan? Kender jeg ham jo. Ja. Altså, det gør jeg ikke. Det er en ældre for herre, mig, ikke? For mig kan jeg ikke tage stilling til, hvad han har gjort før han. Jeg er nødt til at tage stilling til, hvad han lige har gjort. Det er en ældre herre. Jamen har jeg ikke været mere eller mindre respektfuld for ham. Hvorfor er der bare ingen indfødt i den by her? Du har været flink ved ham. Du har gjort dit arbejde som betjent. Så kan jeg ikke se, hvor meget mere jeg skulle kunne gøre. I ved jeg sgu ikke. Men jeg synes sgu, det er lidt hårdt. Og man tænker på, at der var nede af en meld voldtægt. Han voldtager 3 mænd i går, og han siger endda til jer derude, at grunden til, at han frygter for jer, er, at dengang han blev voldtaget, der kørte de her gerningsmænd også rundt med blink på deres bil. Men vi har ikke haft nogen meldinger om nogen stjålne køretøjer, så det kan jeg ikke rigtig tage højde for. Jeg kender heller ikke til sagens detaljer. Jeg forestiller mig, altså, at der er en gang med en efterforskning, hvor jeg ikke derinde har fået rettet. Jo, men uanset hvad, det undskylder jeg altså ikke. Altså, prøv at han kunne have smasket en børnefamilie ihjel, da han kører op af de her 2 bakker. Det altså, kunne han, ja, og det gjorde han heldigvis ikke. Nej, og det er netop nøgleordet der, heldigvis. Men jeg siger altså, en ting, det er, at han kommer ikke til at lære noget af at ryge 5 måneder af fængsel. Nej, men jeg kan ikke sige, at han skal have mindre tid i fængsel, fordi han ikke lærer noget af det. Det er jo ikke sådan, loven hænger sammen. Han kan ikke huske det i morgen. Det kan meget vel være, men jeg kan ikke give ham mindre tid i fængsel, fordi han ikke lærer noget af det. Altså, så må I få noget psykologhjælp. Er der nogen overordnede på stedet? Nej, de er til bankrøveri. Og det kommer heller ikke til at ændre noget på sagen at få overordnet hernede. Okay. Altså, det hænger sådan sammen. Ja. Altså, jeg ved ikke, om du ikke kan se det fra min side. Så fordi folk ikke lærer noget af det, så skal vi ikke smide dem i fængsel, eller hvordan? Hvorfor tror du, man smider folk i fængsel? Fordi de skal afsone for straffen. Fordi de skal lære noget af deres handling.
ikke nødvendigvis, for det er ikke sådan, alle får det. Jeg vil se en masse bandemedlemmer, der er fuldstændig ligeglade med at ryge ind og sidde. De heller ikke ind og sidde, eller hvordan? De går stadig ind, for at man prøver at få dem til at forrette, ikke? Jo, men med din logik siger du, at man skal lære noget af det, før det giver mening at smide mænd. Så bliver det et politisk spørgsmål. Det er korrekt. Så bandemedlemmer skal ikke smides i fængsel, fordi de går ud og gør det samme, når de kommer ud. Selvfølgelig smides i fængsel. Men nu er der altså en ældre mand, der sidder derinde. Jamen alder i og for sig irrelevant. I sidste uge er blevet gruppevoldtaget af 3 mænd. Hvor der ligger en igangværende efterforskningssag og jeres spor. Men nu begynder det bare at være mig, der gensamme mig selv. Det ændrer ikke på, hvad han lige har gjort. Men du kan forvente en officiel klage. En klage? Ja. For hvad? Det vil jeg faktisk gerne vide. Og overtrædelse af mennesker og menneskerettighederne, ikke? Okay, jamen så tror jeg, vi er færdige her. Jeg kan ikke lide dit badge-nummer, inden du går. Det er 2714. 2714. Hvad for menneskerettighed tror du, det er, jeg har overtrådt? Indfører menneskerettighedskonventionen, er det menneskeret til at være fri, ikke? Ja, men ikke hvis man har overtrådt loven. Og det er jo så det, menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg må se på. Yes. Jamen, jeg ønsker dig alt held og lykke i verden med det, og så må du have en god aften. I lige måde sige 2714, vi ses nok en anden dag. Nå, jeg har jo meget brugt menneskerettighederne, fordi jeg har anholdt dem. Radiocheck til Henning. Jeg er klar. Jeg har stadig hang around. Kan du lige fikse det? Hvad skal jeg fikse, så er det ikke sådan, det er det. Er du så sjov? Jeg kigger lige på det. Ja, tak. Nå, jeg hopper lige radio igen. Jeg kan få 40 måneders fængsel og en bøde på 74.000. Okay. Ses, Rosep. Ja, han gjorde det sgu fint nok, ham betjenten der, altså. Der er ikke så meget at gøre, man skal jo prøve, ikke? Ja, det... Frederik slander tilbage på radio igen, efter jeg måtte lukke om øjnene. Medarbejderstyringen... også en gang, han hedder... Donski. Rammer til member. Sådan der. Så skulle du have styr på det, Donski. Ja, problemet er triks, der ikke er nogen advokat på. Nej, det er jo ikke 30 minutter slut for evigt. Nå. Er du i byen, Christian? Hvad så, Christian? Det er fordi, der er en af spillerne, eller en af medlemmerne, der hedder Christian, så det er ikke fordi, jeg kalder på dig hver gang. Så stop han hård. Man tænker på, at vi er her for roleplayens skyld, ikke? Men selvfølgelig skal den, altså. Vi prøver ikke engang, altså. Jeg mener, der står der i menneskerettighedsdomstolen om, at man... Jeg ved, Thores nede ved en bank lige foran motellet. Hvad er det for motel? Jeg skal have simulation. Ja, tak. Jeg er på vej. Når du kommer, fordi jeg er nede og hente en dobbelt tøj. Er der nogen ved den? Der er en i den, ja. Hold nu kæft, man. 100 svenske fra Cypher. Tusind tak, Cypher. Og det værste af Cypher er, at den ikke engang virker i dag, tror jeg. Af en eller anden grund.
Jeg ikke helt ved hvorfor. Hvis man donerer via Streamlabs, så virker det. Vi bruger den 1000 til noget, for jeg tænker, han er noget rød, ikke? Er der nogen der? Hvad? Er der nogen? Ja, der er en lille. Sådan, mand. Tusind tak, Jakob. Jeg er der 0,2. Nu vil jeg ikke have noget sammen. Hvor er den anden sag? Du burde da kunne se den foran banken, kan du ikke? Den er væk. Åh, det er løgn. Det kan vi godt se. Du kan godt bruge en advokat i byen, Cypher, for Jeg prøver at se, om jeg kan finde ham. Super. Jeg ikke, han er lige blevet blevet anholdt. Men fordi, var det ikke ham, som der røde? Måske jo. Jo, måske. Jeg lader lige efter ham. Super. YouTube partner lyder sgu godt. Ja, så får del i deres omsætning af 24 milliarder dollars, eller hvad de har om året YouTube. Ja, ikke. Åh, det er en lang historie, så hvis du kan se streamen, men Wolfen skyder to betjente op ved borgen, og så er der nogle betjente, der holder vagt om på travbanen om. Og så får jeg ligesom at få dem distraheret noget andet, sender Erik deroppe i noget pikant tøj, som skal prøve at charmere de her betjente. Og det der så ender med, det er, at Erik han spørger betjente om de vil se en tissemand, og det vil de så ikke, og så er det altså, han stikker af i en bil og kører galt, og nu er han så taget for fuck på politiet. Ved ikke hvad der. Præcis sådan. Men der er ikke nogen advokat i byen, så det er ikke muligt at få en advokat. Det kom fra, det var de menneskerettigheder. Der er ikke noget bedre end Amnesty International til at fortælle om sådan noget. Der står det her. Ingen må gøre det til slave. Menneskerettighedens paragraf 4. Ingen må anholde eller tilbageholde dig vilkårligt. Paragraf 9. Det er ordentligt ved Rusev. Mange er i byen stadigvæk. Hold da kæft. Hvad er det, kørte den der? Hello. Hvad tager kære tak for at subscribe? Er vi på 3? Jeg bare lige ved at uddele nogle håndtryk. Hvorfor den? Umuligt på kunde 3 i byen. Og Erik. Carlosen er også, jeg ved bare ikke lige, hvad fanden han laver. Hvad fanden laver Carlos? Ja, jeg er ude og sælge nogle ting for ham, så han sagde i hvert fald, at han ville blive. Okay. Ved du ikke, hvad han laver? Jeg vil lige sætte mig og sætte den på Discord igen. Hvor er der banker i min nationalbank? Åh ja. Jeg tror snart, det slutter. Ja, det er meget ro på heroppe. Ja, dog. Mørke rammer, hvor er de henne, Majos? Omkring mig, eller hvad? Er det bedre nu? Vi ses next game, tak fordi du så med. Og Mikkel, politiet har også skrevet rundt, at man skal holde sig væk, så må vi hellere gøre. Nå, hvad skal vi have styr på? Man skulle få solgt lidt, mens der er... Det er jo det, der er jo rige muligheder, jo. Præcis.
Der er virkelig mange patienter. Ja, det er nok. Men de vil ikke alle sammen, de vil alle sammen til bankerøg, tænker jeg. Jeg ved ikke, om han er kommet i fængsel nu. Erik, kan du høre mig? Erik? Er han kommet i fængsel? Jeg kan ikke få fat på ham i hvert fald. Kan det ikke være sjovt at gøre på og så man kan finde ham, når vi giver ham en radio eller en pisse, vi snakker med ham. Jeg må ned til kiosken og købe en. Det er bestemt fandme en fed idé. Toppen og i bunden. En femtedel er ret meget, synes jeg. Og så gav jeg 5 majos. Hmm. 5.000 for en telefon, den også betalte der. Nogle radio her. Vi skulle tanke, når vi nu alligevel er her. Er det meget mørkt, drengen, jamen så hvor lampen var lige godt på noget, så lige får et niveau højere her. Up, sådan der. Er det bedre nu, drengen? Den hvide Toros har noget midt by. Var det lige Erik, jeg hørte der? Nej, det var mig. Jeg sagde som Erik. Jeg skulle lige til at sige, what? Er der nogen personer omkring den? Ja, ja. Det er der. Det synes, han kører nu. Kan du spotte lidt, hvem det er? Shit, han kører væk nu. Jeg kunne løfte ham og se, hvor han kører hen. Han holder i lyskrydset lige nu. Jeg skal nok lige holde øje med ham. Jeg kan ikke finde ud af, hvad han hedder efter. Jeg skal på siden af mig og spørge, hvem du er, hvem man er. Skal jeg det? Jeg kan ikke bare få løft dig. Jeg må bare prøve at spørge, hvem man er. Bare spørge, om han er en del af SCU, du leder efter en. Han kører på motorvejen nu. Jeg er på motorvejen og fra casinoet af. Men hvor fuck? Jeg tror, han forsvandt bare i bussen. Okay, jeg aner slet ikke, hvor han er. Han nåede lige op til motorvejen, nu er han bare væk. Ja, han her. Hvor er den henne? Hold da godt. Hvad skal der være? Hallo, snap bag, de fucking homo. Jeg har ikke engang gjort noget. Ja, vi bliver taget. Ja, vi er taget. Mikkel er nede, Mikkel er nede. Fuck, glem det. Hvad sker der? Alle lårstrenge rykker på russerne nu. Der er en, der gerne vil blive rådtet ned. Alex Johnson er på opbevejret. Albus tænker, jeg gerne vil blive rådtet ned. Han siger, det stadig er der. Jeg er lige gunpointet af Mikkel Grønlund. Shit. Det var 7 kroner for Mikkel Adegaard igen, Mikkel. Jeg ved ikke hvorfor. Det er en forbandelse på dig. Jeg er på vej. Jeg har ikke nogen pistol, men jeg kommer. Hold en god varme om. Og tænk på, at de formentlig har skyde åben. Jeg er for livet. Efterlægger lige nu. De kommer vel ikke til at skyde mig, bare fordi jeg kommer ned og siger, hvad sker der hernede? Svært at se, hvordan folk de tager ting.
Der er en, der siger, at ham i den hvide trose, han er fra Peaky Blinders og hedder Michael Gray. Det var lige sådan. Ham i den hvide trose hedder Michael Gray. Er det den gode varvogn der, eller hvad? Ja, hvor er den hen? Omkring midtby i garagen. Hvad er der med den? Jeg spurgte bare, om det var den. Er du dernede, Don? Den kom ned fra området af. Henning, ham i den udtog, så Michael Gray. Henning, midtby i garagen. Drenge, kom lige med os en gang. Hvor skal jeg? Prøv lige at komme med os en gang. Hvad skal vi med jer, altså? Altså, I skal ikke genere os. Bare deres værre i gang. Hvad hedder I? Jeg hedder Henning. Nå, øj, det er ham der. Ham der, han har lige rådet mig på et tidspunkt. For nogle dage siden, nede ved opbevaringen. Hvem? Hvad? Ja, dig der stod lige... Prøv lige at høre! Prøv lige at høre! Jeg har fandme ikke gjort noget. Altså, jo, du har. Lad være med det. Du har lige stået og givet os fingre og sådan noget der. Og så ringer du efter backer, fordi du ikke kan klare to hjemløse gutter. Hvad altså, fanden er det? Ja, lige to min hammer. Ja, lige to min hammer. Hvad vi tænkte os at gøre, der var? Hvad tog de ikke fucking gå. Vi har ikke kørt noget. Nej, de tog ikke jeg kørte direkte ind i vores bil. Hvad sker der? Jeg skal ikke kræfte dem på den. Jeg så det, og så gad jeg ikke at gå ud af bilen. Nej, ja, du hoppede direkte ind i bilen og bankede direkte ind i vores bil og kørte væk. Jeg tror, det er nogle banker over. De blev lykket efter politiet, de var lige ved at skyde dem på os. De blev skyret fremt efter om dagen, nemlig. Du er det, man betegner som en rigtig... Jeg tror, han ikke var på tiden. Jeg tror også, fordi jeg så dem holde en... Du er rigtig barøgler. En bil derop, inden det begyndte. Jeg var lige ved at ringe ud, fordi der er et bankerøg, jeg er et bankerøg. Ja, vi har ikke. Du skal overhovedet ikke. Altså, hvis du ikke bare fucker ind. Vi har ikke gjort dig noget for helvede. Tog det noget, ja. Tog det noget. Vi har ikke gjort dig noget for helvede. Det er jo bare pointen i, at de bare tror, at man bare lige... Det er ikke noget, jeg har gjort dig noget. Der er nogen i varetægterne. Jeg har kommet med her engang. Ja, selvfølgelig. Vi har ikke gjort noget. Altså, hvad er det, I forstår med jer to? Kom lige med. Hvad hedder I? Milton. Ejner og Milton. Yeah. Hold da kæft, der er en civil shafter, der kører motorvejen i modsat vejbanen. Nu siger jeg til en gang. I skal passe jer selv og holde jeres lange fingre på jer selv. Vi har ikke gjort noget, så hvad fanden er det? Det er meningen. Og ham der, han har rådet mig i nogle dage siden. Det er fat i ham, så det er i hvert fald løg. Prøv at høre en gang. Nu får I en advarsel, ikke? Nej, nu får han en advarsel. I får en advarsel. Ved du hvad, jeg har ikke rørt ham derovre, altså, jeg har aldrig set ham i mit liv. Men nu har I fået det at vide, og så vender I rundt, og så går I tilbage til at stjåle varmen og køre herfra, ikke? Bare fordi vi har stil. Præcis. Afsted. Men altså, hvis vi ser ham der, så skal han altså bare stå til ansvar. Der er syn på den gode varmen. For satan. Afsted, du har sagt. Hvad laver du? Du skal satanem ikke stå mig. Du skal satanem ikke stå mig. Milton, nu går du her, så ligger der en ny bombe i din taske. Så kommer de trusler, der tror I selv bag den barbom vogn, og så ser vi, hvor godt det går. Ja, og luk af dit. Røler. Jeg faktisk mener, jeg bare ville skubbe til ham. Altså, hvis I slår ham en gang til... Hvad for? Der er ikke mere. De har fået noget. De har fået en lærerstræk. Hvem slår ham? Hvem slår ham? Hvem slår ham? Hold mig! Ja, det gør jeg. Ja, hvorfor? Hvorfor? Det gør jeg. Nej. Det var mig, der slog ham. Milton, han gik. Milton, han gik. Milton, han væltede ham. Milton, du er ikke ham, der slog. Milton, du er ikke ham, der slog. Det var mig, der slog ham. Jeg vil gerne vide, hvem der slog ham. Det var ham, der ligger rundt. Hvad for? Hvad fanden? Pas på, politiet, de kører helvede hos dem. Er det krop med fanden? Hvad fanden? Hvad laver du? Hvem slog ham? Så er jeg tilbage fra radio. Jeg ved det. Han bliver nødt til at stå til. Jamen, så trykker jeg alle sammen. Jamen det skal du ikke. Yes, hvad så? Jamen det gør jeg. Og jeg tager ham den anden først. Nej. Du tager mig først. Ja, de er lige gang med noget tumult. Jeg kender ikke rigtig noget. Nej, jeg har skidt en advarsel. Hvis du rører nogle af de andre igen, så kommer vi til at snakke sammen. Det er stadig nede. Jamen hvis du ikke går hen og hjælper min venner, min kammerat. En torus. Det er sgu i orden. Jeg blev lidt tændt på, da nogen var... Jeg går hen og melder jer. I har mig. Betjent. De kunne da lige slå min kammerat med. Michael Gray. Yes, hvem er motorcyklen der? Holder lige der sat op. En WT og en... Ja, så var det. Ham der en hvide, han har lige sådan... Og så Victor, er du tilfreds? Og smin herovre.
Jamen det er også... Godt nok. Prøv lige... Stop med at tale, ja. Så er der heldigvis en masse andre kanaler, nu vi kan kigge på, Victor. Nu kan jeg ikke finde nogle mennesker igen. Hvad fanden sker der? Er det dig der med vesten? Ja, hvad så? Er det dig, jeg skulle mødes med? Hvad tænker du på? Jeg har nogle varer til dig. Det er ikke dig, eller? Nej. Nå, ja, okay. Hvad hedder ham, du skulle møde? Hvad siger du? Hvad hedder ham, du skulle mødes med? Kasper. Nej, jeg siger, man skulle ikke noget. Er det ikke en fra Tassoudar, måske? Det ved jeg ikke. Han sagde bare, at jeg har vest på, jeg er inde i byen. Okay, det er undskyld, så. Jeg hedder Henning, så... Nå, hej Henning. Hej. Hvad er du så med? The Lost. Lost? Yeah. Ja. Det er jo sikker om. Okay. Er det jer, der kan på motorcykler? Ja, vi kan også motorcykler, ja. Jeg tænker på en ting. Ej, serveren den er dårlig. Hvad hedder det? Er det jer, der ejer de der marker der? Kan vi kigge lidt væk? Det var det andre snak. Hvad fanden er sket? Stop! Kan du høre mig? Sorry, jeg har sgu lidt hjerneblødninger. Hvad hedder det? Nej, vi har sgu ikke noget af sådan noget shit der. Har du ikke nogen metoder at lave lidt Der er nogle banker, man kan låne lidt penge rundt omkring, ikke? Har du styr på sådan noget der? Nej, ikke sådan rigtigt. Jeg er bare ham, der bestemmer, ikke? Ja, der skulle være hård hud. Hey, Carlos. Hvad så? Hvad fanden er du ude henne, mand? Jeg skulle lige tjene nogle penge. Okay. Carlos, jeg er lige der til at køre op til Erik op i fængsel og aflevere en telefon til ham. Ja, det er jo jeg kører lige med, så. Skal jeg holde styr på alle de her røvhuller? Ja, jeg kan godt det. Ja, skal du godt se at styr på mig? Ja, jeg har Wolf til at holde styr også. Gud tog op! Hold mig! Vil I tage Gud tog op? Hvad? Fuck yeah, Tommy! Ja, kør med dig, Junkie! Det er derfor Midtby, den... Hvad fanden sker der her? Nå. Det er Midtby bliver kaldt for Monkey Junkie Land. Så tog du hans bil i stedet for, eller hvad? Nu skal vi slå ham ned. Hvad? Jeg skudt mig væk. Ah, hvor man kan blive den der server her. Det kan godt være, at jeg lige skal putte den i motorcyklen. Det nu kører galt lige om lidt, fordi serveren ikke er der. Jeg er venlig. Nej, men jeg skal parkere. Okay, den er helt amok der. Åh, fair nok. Nej, Tom. Det er sikkert ham der, Victor Seje der. Men jeg kan lige lukke det batteri, kan man jo heldigvis bare finde et andet. En er der med mig, eller hvad? Ja, det er mig, Frederik Slander. Super. Tom, nej, vi er ikke i bandekrig længere. Vi er sultet fred i dag. Hvad så, Christian? Hey, fuldstændig enig, Elvira. Man kan da bare finde en anden YouTube-kanal, hvis man ikke kan lide dem, man kan se. Ikke i morgen, Mr. Hunt, men lørdag eller søndag. Jeg vil bare sige, Søren, som leder af en bande, der er ædre med nok at se på. Eller se til, hedder det. Hjørnebanden. Så vil du gå i krig mod krokodillebanden, Søren. Gustav er slut 23.
uddanne sig. Hvorhen ved Heino står han? Jeg har en ekstra telefon. Jeg ved ikke, om han står ved Heino. Det går, at han bare står inde. Jeg ser engang... Gunpointede du seriøst, Mikkel Grønholm? Nej, jeg var gunpointet af ham. Oh shit. Jeg kommer kørende, og så er han stoppet to gutter, og står der, han trækker sin M10 ud af tasken, lige da jeg kommer kørende, så jeg er nødt til at stoppe og trække hænderne op. Men han vil så bare lov at køre videre. Så ja, jeg kører ham der væk, ham den anden. Nå, han stak af? Ham kammeraten har været på en motorcykel, så jeg kører, så kører okay. Væk. Gør ikke noget, jeg havde alligevel ikke nogen nummerplade på min motorcykel, så jeg ville aldrig finde mig. Så det gør ikke nogen forskel for mig. Det er desværre ikke noget af det, Tom. Har nummerplade, den der? Ved den her? Så lige ved baglygten. Okay, den er næsten mulig at se. Ja. Ja, den vil jeg sørge for politiet. Jeg kan næsten slukke lyset. Hvor er den anden? Det er sgu ikke. Dum. Hello. Så er der en sub fra Oliver Silver. Tak for det, så Oliver. Åh, desværre ikke dig, jeg skal tidligere op i morgen. Jeg kan se en mand, der løber derovre. Erik! Hallo? Fanden? Erik, for helvede. Du skulle aldrig være kørt frem, jo. Du skulle bare forføre dem, jo. Jeg prøver, ja. Hvor lang tid fik du i fængsel? Jeg har nu kendt. Hvor mange måneder? Hvor mange måneder har du igen? Jeg kommer til... nu. 18 måneder endnu. 18 måneder endnu? Ja. Jeg håber ikke, du dør inde i fængslet, ikke? Nej. Vi har nogle... Jeg heldigvis... Jeg fuld pakket. Der er sådan en stor brød i sin afrikaner. Ja. Gider ikke med at skyde af. Den ligger altid med. Okay. Ja, den har ikke røget ved mig endnu. Du kan røre ved ham, jo. Han siger, jeg er for gammel. Ah. Ja. Viser man, der stemmer, ikke? Ja, for himmelen. Ja. Du har en radio også, så kan du klare dig med telefonen. Ja, det kunne da være meget rart. Pikke kører rundt fuld med skade. Det kører til 905. Gas, som løber med røg i. I radio. Ja, jeg har sgu også lige set en sort chef, der kører med fuldstændig. Hvad tror du, de er på jagt efter det lov? Det ligner den samme... Hvad siger jeg? Hvad siger jeg? Vi ligner til at køre, ikke? Vi kommer tilbage efter dig, ikke? Jeg tager lige vest på, men... Hvad? Mange måneder var det, du sagde, du var tilbage? Jeg var for kæner hende, jeg bolde. Han gider ikke bolde. Mange måneder var det, du sagde, du var tilbage? Nu har vi stået her i en måned, så... De går kraftigt med hurtigt, de måneder her. Okay, jeg har troet fandme lige, mand. Jeg kommer... 4 minutter i, så jeg snakker dig. Hvad, Carlos? Hvem var dem ude for? Det er bare lidt nogen, der skal med. Var der nogen fra pige, der overlede efter det der skyderi? Var lige der skyderi nu, eller hvad? Hvad er det for noget RP, du spiller på PlayStation 4, Christian? Bob og jeg, vi kører lige ned og tjekke om det.
Prøv lige at ringe til Eddie. Nå, det er vist, at man kunne via PlayStation. Jeg er for langt. Ah. Ah, ja, Frans. Er en fed karakter, så er jeg. Hvad så? Det er fordi at Christian, han er nummer, han er sådan nummer 17. Han er på køen i motoren. Åh ja. Ja, jeg vil bare lige sige til dig. Jeg vil rigtig gerne have sin pistol. Igen til dig, eller hvad? Oh my god, du er ude. Hallo? Hallo? Hvorfor er jeg ude? Hallo? Yes, sådan man en gratis motorcykel. Hvad skete der? Var det UFO'en? Oh, single fest. Jensen. Rille og hygge. 270 subs, sådan Christian. Hvad en grinende karakter, Cypher. Det er måske mig. Du må godt skrive, Christian, hele beskeden i en besked, sådan at... Jeg tror, det han mener, Magnus, det er, at vi er 1200 abonnenter. Sådan, Christian, det lyder sgu ikke dårligt. Jeg viser det her, jeg ikke er klar. Vi siger det. Det er nemt at stejle. Når du er back, ja. Hvad siger du så, Erik? Hvad siger du så? Jeg er syg. Jeg tjekker den først, Magnus, når jeg skal bruge en ny mod. Yeah. Selvfølgelig min. Jeg går lige over og slår en skid. Tak for det, Trix. Det er jo i det orden, Erik. Det var ikke så længe, så hopper jeg sgu i lejligheden. Er det rigtigt? Du kan kigge forbi jo, der. Hvorfor det? Hvis du har lyst. Jamen, hvorfor går du i lejligheden? Der er en gryger i morgen igen. Jamen, du kan se, det er det bliver snart nat, ikke? Præcis. Så kan man også lave alt muligt. Ja, ja. Ja. Bare ikke, hvis man skal sidde lavet i morgen. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvad skal du? Arbejde til den lyse morgen, du. Skal du det? Ja, ja. Er det rigtigt? Nå, det er godt, jeg er pensionist. Ja, præcis. Jeg triller lige ned i midten en gang. Så boller jeg ham herinde. Ja, det var en god forholdsæk. Ja. Er der nogen på vognen? Nej, vi kan meget prøve at vente op. Det er bare... Vores nye borg, det er fængsel. Præcis. Er der nogen af jer, der kommer til at være i byen et stykke tid nu? Ja. Ja. Er det yes? Og det er egentlig, at jeg kan få en kasse med en gun til, hvis der skulle komme nogle af de andre på. Kasse? Jeg kan have den. En fin lille papkasse, Erik. Hvem skal vi få den af? Det er sgu nok tidligt, Mr. Hunt. Jeg skal op klokken 6. Hvad mener du med det, Henning? Vi bare give det videre, som jeg giver jer. Skal vi give det videre til? Ja, til dem, der mangler.
Jeg skulle bare lige være med. Det skulle da mig, der mangler. Det er jeg fuldstændig glemt. Hvad står der sker der? Hvad fanden kan jeg så tage den stadig? Jeg har ikke nogen. Jeg vil lige køre ned og hente den radio. Hvad var det? Hallo? Jeg kan ikke høre dig, så snakker. Velkommen til Birtes model. Vi har fået et opkald fra en, der hedder Erik. Han har udfyldt en formular omkring at snakke en af vores eksklusive damer. Men du står på som en af hans nødværger. Ja. Lige et øjeblik. Jeg kontakter en af damerne. Åh nej, hvad sker der nu? Det bliver sikkert. Wolf, de er fuld, han er fuld af pis. Ja, hallo. Goddag. Vi skal lige have konfirmet med dig, da du står som Eriks fave, at han har tilladelse til at tage på en model og møde en af vores eksklusive damer. Grunden at du står som hans fave, må vi ikke lukke ham ind til en af vores damer, før du har konfirmet det med os. Jeg bekræfter, at det må Erik gerne. Det er i orden. Lige et øjeblik. Så tilbage igen. Hvis du møder Erik inden for de næste par timer, så meddel ham, at han gerne må tage over til vores bordel. En af vores damer står klar i indgangen med en strap-on og klar til at tage imod ham. Det lyder godt. Hvor er det, jeres bordel ligger henne? Det burde jeg ikke vide. Han har været op i at snakke med os et par gange, men vi har ikke lukket ham ind, før vi har snakket med dig. Fint nok. Jeg siger det til ham. Fortsæt god dag. I lige måde. Oh my god. Det var grineren, det der. Erik? Ja? Yeah. Jeg har lige talt med en eller anden medarbejder fra Bentes Bordel. Okay. Og de spurgte om jeg som værge kunne godkende, du fik adgangen. Hvad skal de sige? At jeg skulle beslutte, om du måtte komme på Bentes Bordel eller ej. Det må jeg godt. Ja, jeg har godkendt, du godt må. Hvor er det henne? Jeg ved ikke, de sagde, at du godt vidste, hvor det var. Hvad gør det? Hvad siger du? Gør jeg det? Ja, åbenbart. Nå. Hvor er vi henne, altså? Det lyder som en god idé, lige ved at gøre. Ja, så men der skulle stå en lækker dame med en strap-on klar til dig, når du kom. Hold da kæft. Hvor er I henne, Henning? Jeg bliver ved kiosken op ved Winewood. Jeg bliver kraftig med lige nu. Ja, men det, jeg ved ikke, du har du et nummer, Erik? Nej. Så giv lige et kald, har du noget at skrive med? Hallo, Henning, du taler fuldstændig op i ham. Jamen, jeg kunne lige gengive, hvad der lige har ringet og sagt til mig. Så, kom, nej, jeg er ikke nødt til at gå, så du må få det i morgen. Hvad? Og du får det, er du klar? 52 19 02 46. Og vi skal kalde vi med det. Bare kalde det Bentes Bordel. Du griner det der, Niklas. Ringe til mig det samme nu. Jeg kan give lige en melding, hvordan det sker. Henning, hvor var jeg henne, sagde du? Jeg er ved kiosken, men jeg kommer ned på borgen nu. Ej, skal du se min nye slæde? Ved på borgen. Ja. Ah. God gamle Brooks. Sikkert meget, du er gået glip af, Brooks. Du heller vil være MS-13. Og Rune, vi har fået fred med Dias-kartellet, og...
Goddag, goddag her. Goddag, goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jamen, som du nok kan se, så er jeg fra Weasel News. Ja, goddag. Jeg vil høre, om I har tid til at svare på et par spørgsmål. Ja, det kan du tro. Det er angående noget fart her i byen. Altså fartgrænser og folk, der kører for stærkt. Ja. Så jeg vil egentlig høre dig, hvordan dit forhold er sådan med farten her i byen. Om du kører efter love og regler, eller... Ja, det gør vi. Vi er jo en MC-entusiastklub, som går meget op i færdselssikkerhed. Ja, okay. Må jeg lige få dit navn først? Ja, det er Henning Jensen. Jeg er formand for The Lost MC Enthusiast Club. Ja, det synes jeg også. Der er ikke, og du kører igen. Tid er der. Det er ikke på tid at vise det er for sig. Godt, fantastisk. Henning, hvad synes I så om fartgrænserne her i byen? Jamen, jeg synes måske 50 i byen, det er måske lige lidt nok, ikke? Altså, det er nogle store brede veje, ikke? Jo, jamen, helt enig. Så må man sikkert også sætte den lidt op, men... Jeg accepterer fuldt ud myndighedernes greb om os. Ja. Okay, hvordan oplever du sådan med færdselsuheld i byen? Synes du, der er mange, du kommer forbi i løbet af sådan en dag på en motorcykel, eller...? Nå, jeg synes det er sådan meget standard. Okay. Og du føler dig ikke usikker på cyklen? Overhovedet ikke. De bilister, der er i byen? Overhovedet ikke. Vi er nogle erfarne kører, så vi er... Vi kan godt. Henning! Ja, er du ikke? Ja, selvfølgelig. Hvad så, unge? Hvad så, Erik? Er du sindssygt syg? Hvad sker der? Det er rigtigt, hvad du siger. Ja. De er klar, og de spiller alt muligt musik, ligesom når man ringer til kundeservice og sådan noget. Præcis. Hvad snakker jeg om? Hvad hedder det? Erik, jeg står lige og snakker med Weasel News, så du må lige muntre dig lidt selv. Nå, beklager. Nej, det er helt okay. Det er helt okay. Jamen jeg tænker sådan, nu siger du godt nok, at I har styr på det, men der må da være, altså, lige meget hvor meget I har styr på det, så kan der jo godt komme en botnak. Jo, men det tror jeg altid, der kommer, om du så satte hastighedskravet op til 200 km i timen, så tror jeg sgu stadigvæk, at der er nogen, der vil køre hurtigere end det. Ja, okay. Så det tænker du ikke, det vil hjælpe noget som helst? Nej. Okay, super. Henning, tusind tak for din tid. Jeg vil ikke forstyrre mere. Tak for det. Ja, selv tak, dog. Bare det ikke ham, der troede dig med at skyde dig. Jeg har Weasel News ham der. Er du i byen, Christian? Nej, han er ikke i byen. Don, du får lige lidt af mig her. Kom ind. Hvad skal jeg nu holde? Hvad fanden er det? Hvad er det røde bil, den der? Det er Wolf. Okay. Der er kaos med Piggy ude foran igen. Hvorfor? Fordi ham der, han siger, han ikke er gået rød, men det er hans bil, der blev brugt, men... Ja. Okay, og hvad vil de så? Fuck. Nå. Nå. No. Nå, Don, kom lige herind. Så jeg kommer ind igen. Ja. Hvad skal du tage med knaller for, mand? Nu kan jeg flytte den, så jeg kan få min bil ud. Sådan. Den skal der. Okay, der er lige sket nogle problemer. Der er lige sket nogle problemer, så jeg kan ikke. Vi ses. Åh, lyder det mig. Også jeg bare ved, hvad skal de penge der inden politiet renser os. Hvor er du henteren? Ja. Var det ikke knalderen, eller hvad? Ja,
Hvad du lægger i? Nå, hvad er der med? En pistol 120 armor, han leder mig. Nå, har du smidt det hele ind? Ja, det er til Christian. Du kommer med i byen senere. Ja, men mig og Christian, vi plejer altid at være op tidligt i byen. Nå, fint nok. Men hopper du ud nu, eller hvad? Ja, det gør jeg. Kan du ikke lige prøve lige at gå med ud til de der konservatorer, der er ude foran? Jo. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Er der stadig nogen ude foran, eller hvad? Ja. Det er pigget, der. Det er jo derfor, jeg siger, at det er mærkeligt, det er hele tiden jeres biler. Ja, men jeg vil gerne have et billede af min shafter. Jeg har ikke engang brugt min shafter i går, så jeg vil gerne have et billede af, at den har været... Nej, men så send dog et billede af, at den har været brugt til at røve i går, når jeg ikke har haft brugt den i går. Kan I sende billeder, eller hvad? I sagde, at lave billeder. Ja, prøv lige så med. Jeg tror, der har billedet, han ikke er i byen. Okay. Hallo, Carlos. Jamen, jeg tror, han kan sende det der med shafteren. Ja, men jeg gider bare ikke høre på det. Ja, men det er fair nok. Jeg vidste ikke, det du er. Det er fair nok. Jeg tror godt, vi kan sende det der med shafteren. Eller ham med det gule, tror jeg, med det snøkke. Det vil jeg komme til at sige noget til ham, men jeg vidste ikke, at han var det lovs, nemlig. Jeg ved godt, jeg skal tage det uanset hvad, eller det ikke ved. Men det er, jeg troede, at Carlos havde stået og diskuteret med dig, og det ikke havde gået og sådan noget. Nej, det er ikke godt. Det var sådan, at jeg forstod det, jeg havde bare misforstået det. Men før, når jeg undskyld for det, det var sgu ikke lige meningen. Det er ikke, fordi jeg skal stå og spille stor eller noget. Jeg tænkte bare, hvorfor går I ikke, bare når han sagde det til, at jeg føler sådan, at jeg opfattede det. Ja. Okay, det er Mads, der har den. Det er Mads, der har billedet. Så får ham til at sende det. Han er ikke i byen. Han kan da godt sende det til jer på mail, gør han? Det kan han ikke, når han er gået i seng. Nej. Okay. Han også, det er så ikke. Vi må tage den en af de andre dage. Men det er også derfor, jeg kun siger, at det er mærkeligt, at det er en sådan jeres biler. Ambassen kommer senere, han sidder i kø, der i sydgående, der er meget kø lige nu. Ja, no. Han skulle tage en udgående retning. Jeg kan tage den senere. Ja, men jeg vil faktisk gerne lige have det der billede der, for jeg har ikke brugt min shaft i går, så jeg synes, det er meget underligt. Fint. Jeg tror godt, jeg kan sende det der med Torussen. Jamen, jeg vil gerne have det der. Jeg har lige forklaret Carlos om Torussen. Ja, jeg har hørt det. Altså, jeg er lidt ligegang, at Torussen, jeg ved ikke, hvad det er. Og umiddelbart, hvad jeg har hørt, så kan det nok passe. Ud af smule af lejligheden. Jeg ved ikke lige... Opfører ordentligt. Det var bare et kartel, der har fået røde et eller andet med den der Torussen. Men er fair nok, den er sikkert blevet skjoldet. Mathias. Hun er også lige 10 minutter over, sådan er det sgu altid med spil her. Den kan jeg godt vide, hvad der sker med Erik. Jeg håber, han streamer det. Nå. Jamen, så vil jeg sige... Tusind tak, fordi I så med alle sammen i dag på endnu en stream. I dag var der lidt fred og ikke så meget. En del ballade. Den står lige over din besked, Desicebear. Jo, Erik han er på YouTube. Det er den der, Elria har delt den YouTube-kanal. Så hop gerne over til ham og ligesom... Cypher prøver at lave et X-Army takeover, så lav gerne et barbecue takeover på Erik, hvis han er online. Jeg skal nok tjekke den fine. Og så vil jeg bare gerne sige tak for i dag, og tak for alle, der har abonneret, og tak for alle, der har støttet med donations. Tak for alle, der har været med i chatten, og så ses vi enten lørdag eller søndag. Jeg skal nok lige... jeg prøver lige, om jeg kan finde det her. Så kan jeg se, om han streamer. Det gør han ikke, kan jeg se. Han kommer her. Men sub gerne til Erik. Gør han med den der. Og han hedder Artjump SV. Det ville være en dum idé. Så godt, og tak fordi I så med. Vi ses lørdag eller søndag.